Det er også bare fordi, jeg tror, du sidder på en af Danmarks vigtigste historier, så jeg forstår godt det der med, du måske tænker, hvorfor gider folk så at lytte på det? Men jeg tror seriøst, du har en af de vigtigste historier. Det er fordi, jeg har været vant til det i 7 år. Lige pt, ikke også? Ja. Så det der med, at folk, de vil faktisk godt høre nogle detaljer. Denne vidnesberetning omhandler et fænomen, et emne, der går under betegnelsen målrettede individer, eller på engelsk targeted individuals. Og hvad er et målrettet individ? Et målrettet individ, forkortet TI, det er en person, der er blevet udvalgt af det, man kalder Deep State, som normalt er FBI, DHS eller CIA, til uvilligt at deltage i et eksperimentelt CIA-torturprogram. Dette program blev udviklet under CIA's MKUltra-projekt, og det er designet til at nedbryde individet og neutralisere personen ved hjælp af psykologisk, fysisk og følelsesmæssig stress. Det ultimative mål med dette program, det er at kontrollere hele befolkningen igennem intimidering, frygt og trusler. Politiske aktivister, fagforeningsledere, videnskabsmænd, whistleblower, det er blot nogle af programmets hovedmål. Nogle personer er dog tilfældigt udvalgt. Familie- og ægtefælleforhold, det bliver normalt ødelagt som en del af denne psykiske tortur. Følgende, jeg lige har læst op, det var en definition fra en af mange organisationer rundt om i verden, der er blevet sat op med det formål at hjælpe mennesker, der oplever det her fænomen på egen krop, såvel som meget sand. Og det leder mig faktisk hen til, hvordan jeg fandt Anne Haves historie, som hele det her interview det handler om. Af personlige årsager, jeg ikke vil komme ind på her, så begyndte jeg at undersøge og lede efter, om andre mennesker oplevede noget lignende af det, jeg selv var udsat for. Og i min søgning, så fandt jeg en organisation, der hedder ICATOR, ICATOR, hvor en af medlemmerne, Harold Brems fra Tyskland, der selv er et målrettet individ, han linkede på Twitter til Anne Haves historie, Anne Have fra Danmark, som man skrev i et tweet, og hendes hjemmeside, artofdestruction.dk, samt hendes bog, hendes vidnesbyrde, der går under samme navn, Art of Destruction, den skjulte krig. Givet omstændighederne, så har jeg gjort mit bedste for at dokumentere en side af Danmark, mange ikke ved eksisterer. Som Anne Have så rigtigt siger i interviewet, det er en 180 graders vending, for alt det du troede om Danmark, det bliver revet væk under dig. På mange måder så binder dette vidnesbyrde samfundskritiske, såvel som aktuelle problemstillinger sammen. Den skærer igennem alt støjen af information, der omringer os som en slags tåge her i Vesten, og den leder os til kernen af den dybere, underliggende dagsorden, vi er konfronteret med her i Vesten. Jamen så tænker jeg at starte så småt.
Jeg har besøg af Anne Have i dag, og vi skal høre dit vidnesbyrde, som du har beskrevet i en bog. Ja. Og den har vi også med her. Ja. Den hedder Art of Destruction. Den skjulte krig. Ja. Ja. Og jeg tænker, som udgangspunkt, så vil jeg godt starte med, fordi nu har jeg læst bogen, og spørge dig om, noget af det første, du skriver i bogen, det er, at du du søger indsigt hos tilsynet for efterretningstjenesterne. Ja, aktindsigt. Ja, hos PET og FET, Politiets Efterretningstjeneste og Forsvarets Efterretningstjeneste. Ja. Hvorfor gør du det? Jamen det gør jeg jo, fordi jeg bliver ramt af det her fænomen, som jeg efter noget tid finder ud af, hedder organiseret stalking. Det er et internationalt fænomen. Jeg havde aldrig hørt om det før. Og det vil sige, at jeg pludselig oplever at blive udsat for forfølgelse. Meget omfattende program, som involverer cyberstalking, hacking, telefonaflytning og fysisk forfølgelse, hvor folk simpelthen følger efter dig på gaden. Så hvis du går ind på en café, så går de ind på den café og sætter sig ved siden af dig. Altså måske ikke lige ved siden af dig, men et bord eller to derfra, ikke? Altså du er bare hele tiden monitoreret. Ja. Og det er ret nemt at opdage. Fordi at selvom jeg boede i København på daværende tidspunkt, jeg boede i Blågårdsgade, jeg var lige flyttet til Blågårdsgade forinden, så går der ikke så lang tid, før du lægger mærke til, at den samme person bliver ved med at følge efter dig. Ja. Og næste dag, så er det en ny person, der følger efter dig, og så videre, så videre, så videre. Og det er jo en hel pakke, der kommer, som i særdeleshed består af overvågning, forfølgelse, og det er jo også, der er også noget chikane i det. Du bliver jo simpelthen, at det vender jo op og ned på dit liv. Ja. Og derfor så oplever jeg jo den her meget, meget intensive forfølgelse, som også involverer chikane. Og chikane, det er jo det, der hedder cyberkriminalitet, men det er også det, der hedder på engelsk elektromagnetisk chikane, electromagnetic harassment. Ja. Og det vil sige, at jeg begynder faktisk pludselig at få problemer med frekvenser. Ja. Elektromagnetisme. Og det kommer vi vel ind på, tænker jeg. Men bare lige for at sådan start, hvor det begynder. Ja. Jeg bliver meget, meget syg af det. Jeg begynder også at ryge på hospitalet meget, meget hurtigt. Og finder senere ud af, at jeg har det, der hedder neuroteknologier i kroppen. Så det kan godt være, at jeg foregriber nogle af de spørgsmål nu, det ved jeg ikke rigtigt. Det er helt fint. Jeg synes bare, man skal sige det i den rigtige kontekst, ikke? Ja, selvfølgelig. Og så går jeg jo selvfølgelig til politiet. Og blandt andet, de gør ingenting. De siger, jeg er sindssyg. Ja. Og så begynder jeg at tænke, du er nødt til at dokumentere det her. Så jeg begynder simpelthen at gøre alt for at dokumentere de her forbrydelser, jeg er udsat for. Blandt andet så filmer jeg en skudepisode. Ja. Og en anden intimideringstaktik. Og så går jeg til politiet med det. Og efter jeg går til politiet med det, så stopper alt det her bræt. Jeg har faktisk ikke rigtig kunne dokumentere noget skjult efterfølgende. Andet end at de har eksponeret sig selv, og så har jeg kunnet dokumentere det på forskellige måder, ikke? Jo. Ja. Så jeg bliver sådan lidt chokeret over, at politiet ikke vil hjælpe mig, for jeg har jo al dokumentation for det. Nej! Hvad er det, der sker? Hvad er det, der sker? Er du sindssyg, mand? Der kom bare en eller anden flyvende. Hold kæft. Det er vildt, det der foregår lige for tiden. Det var så voldsomt, så lyset faldt ud. Altså, jeg blev ramt af en eller anden, det lignede en mursten. Men den landede på en sådan flad måde, som gjorde, at roden holdt. Det lignede en mursten. Det er sådan en stor, firkantet, tung ting. Den knaldede bare ind i forruden. Og hvad er det så, du gerne vil anmelde ved det? Altså, jeg vil gerne anmelde, at nogen har kastet mursten op på min bil. Ja. Kan man ikke anmelde det? Jo, det kan man godt. Jeg synes jo, at nu har vi... Der er ikke sket nogen skader på din bil, og du kan ikke sige, hvem det
er med sikkerhed. At det er jo noget, du påstår. Nej, jeg siger jo lige, jeg har optaget det. Og så i 2018, begyndelsen af 2018, der læser jeg en, der hedder Henrik Andersen. Er det han hedder, ikke? Hvad var det, han hed? Henrik Andersen. Ja, han har skrevet en kritisk gennemgang af antiterrorloven fra starten af 00'erne. Ja. Der står netop det der med, at du kan blive en non-person, så at sige en anden rangsborger, og hvis du får den her status som non-person, fordi du er på en eller anden overvågningsliste, så vil politiet ikke yde dig nogen hjælp. Og så tænker jeg, det er jo det, jeg er ramt af. Fordi jeg er udsat for massiv kriminalitet, og myndighederne vil overhovedet ikke hjælpe mig. Og hvad var svaret fra efterretningstjenesten, når du søgte aktindsigt? Svaret var, at det er selvfølgelig meget formelt, det er sådan en lovsprog, jeg kan ikke huske præcis, hvordan det er formuleret, men det kunne ikke lade sig gøre. At de sagde, at du var ikke på en særlig, men de sagde det ikke definitivt? Nej, de sagde, det kan vi ikke svare på. Ja. De sagde, altså, de lavede et åbent svar, hvor de sagde bare, det kan vi ikke svare på. På grund af national sikkerhed? Eller jamen det ville de slet ikke forholde sig til, og den eneste måde, man kunne tvinge dem til at give aktindsigt, det er bare, hvis det havde at gøre med noget økonomisk, tror jeg, eller noget med noget psykisk belastende, ikke at vide det. Men det må man jo sige, at det har været jamen, hvordan vil du bevise det? Ja. Altså, hvordan, så skal du have en psykiater til at give dig en diagnose, eller hvad? Ja. Altså, det er lidt interessant. Ja, det er nemlig interessant, så det har jeg ikke engang forsøgt på. Ja, okay. Og så der, hvor det for alvor begyndt at tage fat, som du skriver, det her forfølgelsesprogram, og nu har du lige fået nogle af begreberne på plads. Du har fået organiseret stalking, og elektromagnetisk chikane, og kært barn har mange navne, så det går også under mange forskellige begreber. Du beskriver, at det tog for alvor fart i 2016. Ja. Kan du prøve at beskrive, hvad der skete i 2016? Ja. Jeg var flyttet til Blågårdsgade i starten af året. Jeg havde forinden været udsat for det, der hedder stalking på den tidligere adresse. Og det fortsatte faktisk. Han flyttede faktisk i anfølgelsestegn. Han flyttede med. Det vil sige, at han begyndte at komme ind i mit nye kvarter. Og så på et eller andet tidspunkt, så ser jeg ham faktisk lige i slutningen af 2016, sensommeren 2016, der ser jeg ham sammen med en anden person. Og så begynder jeg pludselig derefter at opleve, at der er pludselig flere involveret. Og var det den her stalker, som du beskriver, som var psykisk ustabil? Ja, det var ham fra mit forrige nabolag, der boede i Hellerup Kommune. Ja, som lagde ting ude foran din dør. Ja, altså det var sådan noget, det havde sådan en ritualistisk karakter, vil jeg sige. Ja. Og du søgte også hjælp der af politiet. Ja, og, det gjorde det kun være. Ja, og du fik en... Og de tog fat på ham, stalkeren, og hvad kom der så ud af det? Det blev gjort kun værre. Ja. Fordi de gik jo bare over og spurgte om hans, hvad han havde at sige til det. Og så sagde han så, de var der 2 gange, og første gang så sagde han, det kendte han ikke noget til. Og anden gang, så sagde han så, at men der var nogle mennesker, der syntes, han havde lidt mærkelig adfærd. Ja. Det var hans svar. Ja. Og så var der jo så blev det så efterfulgt af en masse hævnting, ikke? Jo. Så det gjorde det faktisk kun værre. Ja. Og så derudover, efter 2016, så har du haft, som du også kom ind på, forskellige skudepisoder. Ja. Og det lyder helt vildt, når man først hører det første gang, at den her organiserede chikane eller organiseret stalking, den rent faktisk har mundet ud i blandt andet ikke bare 1 skudepisode, men 2 skudepisoder. Ja. Faktisk flere, også der hvor jeg bor nu, men altså. Ja. Og du har været så og det er derfor, din sag er ret interessant at høre på, at du har været så ressourcestærk, at du har købt et jagtkamera og lavet under din bil. Så du har simpelthen kunne bevise med, altså du har bevismateriale på, at det her det foregår. Og jeg ved ikke, om du vil beskrive lidt for dem, der så sidder og lytter med og ser med, den skudepisode, hvad man så kan høre den skudepisode. Jo, det vil jeg gerne. Jamen, man kan høre en mand, men det tog lang tid, fordi det er meget svagt. Men når man så skruer op for lyden, så kan man faktisk høre en mand, der siger, ja, hendes bil holder lige her. Okay, skal jeg skyde? Og så bliver der affået skyde, og så kører han væk i høj fart. Og så slutter episoden.
Og hvad gik der igennem dit hoved, altså da du oplevede det? Altså, hvad tænkte du på der, da hele den episode skete? Jeg blev fuldstændig rædselsslagen. Også fordi, sådan, da jeg så tænker jeg, at du skal bare sikre det her bevismateriale. Ja. Fordi hver gang jeg har et eller andet på dem, så føler jeg mig ekstra mere sårbar. Og så da jeg begynder, jeg holder på Marievej på Hellerup, jeg sover jo på det her tidspunkt, det er jo slutningen af 17, der har jeg købt en bil og solgt min lejlighed, på grund af alt det her. Ja. Og det vil sige, at jeg overnatter faktisk ofte i min bil. Ja. Det er sommeren 2017, ikke? Ja. På det her tidspunkt er jeg allerede begyndt at ryge ind af hospitalerne, specielt for lungeproblemer. I dag har jeg jo kol, men det kommer vi sikkert ind på. Ja, det gør det starter alt sammen i 2017. Lige efter jeg begynder at kontakte politiet og sige, at jeg er udsat for organiseret stalking og elektromagnetisk chikane. Så jeg kører derfra, og det er tidlig morgen. Det er sommer, så det er sådan, lige før det bliver lyst, ikke? Eller det er sensommer. Det er i august måned. Og så bliver jeg forfulgt. Og jeg kører fra Strandvejen, og så kommer der 2 biler lige efter mig. Der er helt øde, der er ikke en bil på gaden, fordi klokken er 4:30 om morgenen, ikke? Ja, omkring 4-5 om morgenen er den. Så de ligger så lige bag mig. De kommer simpelthen, da jeg kommer og kører ud på Strandvejen, så kommer de lige og ligger så bag mig. Og så tænker jeg, okay, jeg skal bare ind på mit andet til. Jeg har tilholdssteder, fordi jeg bor nærmest i min bil i den periode. Ja. Så jeg skal bare ind på mit andet tilholdssted, som er over ved Hellerup Bibliotek. Ikke så langt fra der, hvor jeg er, Marievej. Ja. Så jeg blinker af til venstre, og så blinker de synkront af til venstre. Og så sidder jeg bare i bakspejlet og tænker, okay, du skal ikke ind på den parkeringsplads alene, Anne, med dem der i røven. Så jeg vælger faktisk at lave en uvending og køre ind til København, hvor jeg ringer på døren midt om morgenen hos en veninde og vækker hende og forsøger at fortælle, hvad der er sket. Og hun står bare og er helt blank i blikket, fordi hun tænker, nej, det begynder på det der igen, og hun må være psykisk syg og alt det der, ikke? Så også, altså, ja, og det kommer vi også ind på, hvordan familie og venner reagerer, når du så går i dialog med dem. Men jeg går ikke umiddelbart til politiet. Der går en uge før jeg går til politiet, fordi jeg har allerede på nuværende tidspunkt erfaringer med, at de bare står og lærer, hvad de gør. Ja, også, så jeg gemmer bare de her ting, jeg optager. Ja. Og det kan vi så også lige sige nu, at al den bevismateriale, du har, den ligger på hjemmesiden af samme navn, artofdestruction.dk. Ikke alt den, jeg har. Fordi noget af det. Ja. Og noget af det, du har, det er blandt andet, hvor at du filmer, at du sidder i din bil, og så kører du rundt i en rundkørsel, altså flere gange. Og så kan du se der, eller du kan også høre, der er nogen, der råber ud af vinduet. Ja. Man kan ikke høre, hvad de råber. Nej. Men man kan tydeligt se, at du er udsat for organiseret stalking. Jeg er i hvert fald rigtig bange. Ja. Og så sidder jeg her, og hvad holder der bag ved mig nu? Der holder sammen en bil. Det er så voldsomt, det er i Danmark dags dato. Du kan ikke være nogen steder, uden de er lige 5 minutter fra dig højst. Nu skal vi se, hvor langt de skal med mig her. Okay, det er spændende det her. Hvad fanden laver du, mand? Hvad fanden, mand? Hvad satan? De går jo helt amok, mand. Jeg tror, at vi skal have fat i politiet her. Så kører vi tilbage her. Sådan. Det er dejligt. Og så har du andre episoder også, man kan gå ind og finde, hvor at du har overvågning på din, det kan du også forklare, forstår jeg, men du har overvågning på din matrikel, altså dit hus. Og du har dokumenteret igen, altså du har meget solid dokumentation for, at der er nogen, der kommer ind på din matrikel igen og igen, og chikanerer dig. Og det synes jeg er værd at have med her som noget af det første, at den bevismateriale er guld værd. Ja, det ellers ville det jo bare med mig, der sad og sagde et eller andet. Ja.
du har prøvet at forsøge at få hjælp med nogle af de helbredskomplikationer, du har. Og det kan vi også sige, altså nu, det er måske værd at sige, at hvis du nogle gange taber den røde tråd, så er det fordi, at du har nogle helbredskomplikationer, der er forbundet med elektromagnetisk chikane. Det hedder electrohypersensitivity, det er op på forkortet EHS, og det er en diagnose, som er direkte relateret til det her trådløse samfund, vi lever i, og det vil sige, du får faktisk nogle helbredsmæssige konsekvenser af det her trådløse samfund, vi bor i, som manifesterer sig ved, i høj grad for mig, kognitive problemer, det vil sige, min korttidshukommelse i særdeleshed er ekstremt hårdt ramt. Ja. Og det vil sige, nogle gange så kan jeg nærmest bare gå i sort, jeg kan simpelthen ikke. Og det har jeg også observeret, når jeg er sammen med dig, i en højere grad end, du ved, end normalt. Og så kommer du ind på, og du har også Morgellons disease, og du har faktisk også dokumenteret, rigtig solid dokumentation for det, der hedder Morgellons disease, som vi også kommer ind på senere, på din hjemmeside, hvor at du har mikroskopundersøgelser, og man kan se også, hvis, det ved jeg ikke, om du kan forklare, at du har nogle fibrelignende tråde, som du trækker ud af dit øje, tror jeg det var, og så din hånd. Kan du forklare lige kort, hvordan det forholder sig til Morgellons disease? Ja, altså hvis jeg lige må sådan lige nogle kort intro. Altså jeg har jo løbet rundt, nu er vi over i 2020, hvor jeg opdager, at jeg har Morgellons disease, som jo sådan set ikke er en disease, det er en infestation. Det er noget, men det er ikke en rigtig sygdom, det er noget, du har i kroppen, som ikke bør være der. Jeg har jo prøvet at gå rundt og få hospitalerne til at ligesom lave nogle dokumentation for, at jeg har de her problemer, og det kunne jeg godt se, det ville de ikke. Så jeg fik så meldt mig ind i EHS-foreningen, og dengang var en, der hedder Johnny Alving, han var tilknyttet EHS-foreningen, og han lavede de her test for EHS. Det er ham, der har lavet testen på mig. Og ugen efter finder jeg så ud af, fordi jeg begynder at få sådan, min hud begynder at sprække i sådan meget dybe, åbne sår. Så putter jeg den under, jeg kan ikke huske, hvorfor jeg har indskrevet mig mikroskop, men altså af en eller anden grund har jeg jo gjort det, men så putter jeg den så under mikroskop. Jeg tror jeg har et kamera på det tidspunkt. Det er før jeg kom mikroskop, det gør jeg bagefter. Men jeg har sådan en kamera, Canon-kamera, der kan lave de her virkelig zoom, ikke? Og så laver jeg zoom, og så kan jeg pludselig se, at der vokser simpelthen fiber ud af huden. Og så tænker jeg, fordi jeg har jo hele tiden set mig selv som værende udsat for organiseret stalking og elektromagnetisk chikane, ligesom alle andre targeted individuals, som det hedder internationalt, når man er ramt af organiseret stalking, og i langt de fleste tilfælde også elektromagnetisk chikane. Og det var ligesom min forståelse af det, jeg var ramt af. Jeg havde ikke forventet, at jeg også havde Morgellons. Ja, det kommer oveni. Ja, det kommer oveni, så jeg havde faktisk nogle ret voldsomme udbrud i den periode. Det har jeg ikke på samme måde, og det vil jeg gerne forklare, hvorfor. Fordi det kommer kun i udbrud under særlige forhold. Der er en, der hedder Harald Kraut-Sveler, som har forsket meget i det, og han siger faktisk, at infection rate, altså infektionsraten i dag er 100%. Vi har det alle sammen. Okay. Ja. Men min egen erfaring, det er, at det bryder kun ud, når du bliver udsat for den her elektromagnetiske chikane, hvad man skal kalde det for, frekvensteknologi, trådløse signaler, som på en eller anden måde går ind og interagerer med de her teknologier, som Morgellons jo er. Det kan man jo også se på nogle af de her sådan, optagelser, jeg har. Det er jo ikke biologisk liv. Det er en eller anden form for syntese imellem noget biologi og noget artificial life. Ja, nanoteknologi sådan. Ja, artificial, lige præcis. Artificial life. Og det har man åbenbart laboratoriet fremstillet. Og det gør så, at fordi det hedder også en fungi, Morgellons hedder en fungi, fordi det både indeholder biologisk liv i form af en svampevækst, og artificial life, altså kunstig intelligens af en eller anden art, så går det faktisk ind og laver det, der svarer til et fiberoptisk netværk i kroppen. Det spreder sig som en svamp, og så indeholder det stadig de her komponenter, der har at gøre med noget, der er artificial, og som i forhold til det trådløse samfund, det bliver meget teknisk nu, det ved jeg godt. Nå, det er godt. Du simpelthen kan kommunikere med. Frekvensteknologisk. Så du bliver faktisk det, der hedder en cyborg. Ja, og det hele den transhumanistiske bevægelse. Lige akkurat. Og cybernetics med Norbert Wiener, som lavede det i 50-60'erne. Ja. Hvis jeg lige skal runde den af, altså jeg har det jo i kroppen nu, men jeg får ikke de her udbrud længere, det fik jeg i 2020. Jeg kan stadig godt pille det ud af øjnene nogle gange,
Og jeg kan stadig også godt nogle gange få sådan lidt hvide fiber med. For eksempel havde jeg min hånd under mikroskop for, var det i går eller foregårs, der var ingenting. Slet ingenting. Så det stoppede simpelthen? Det har det i kroppen. Nej, det er... Harold Carter-Wheeler, som var ham, jeg lyttede meget på dengang, fordi han ved så meget om organer, han sagde, det er en fejl. Det er, når du for eksempel bruger den her teknologi på en måde, hvor den kammer over. Altså, den går den simpelthen bare i udbrud. Altså, så det er dem, der laver fejl. Okay. Det er ikke meningen, at den skal bryde ud. Det er ikke meningen, at du skal dokumentere det her. Det er godt nok interessant. Ja. Men du har dokumenteret det, heldigvis. Ja, det er der jo mange, der har internationalt. Ja. Man kan bare google Morgellons disease, så vil man se rigtig mange billeder på det. Ja. Og så i dit vidnesbyrde, så har du en nøglefigur, som fremtræder igen og igen og igen, og jeg synes, det er værd lige at introducere folk til ham, som ikke er ikke inde i alle de her samtaler, og han hedder William Binney. Ja. Kunne du kort forklare, hvorfor han er vigtig i den her sag? Det er jo fordi, at mit første perspektiv, som også er mit hovedperspektiv på mange måder, det var krigen mod terror. Og hele den her antiterror bekæmpelse, som har ført til antiterrorloven, og som også var grund til, at jeg stødte på Henrik Andersen og hans kritiske gennemgang af antiterrorloven dengang, fordi at jeg kunne se, at jeg ikke havde de samme rettigheder som andre mennesker. Jeg kunne se, at myndighederne ikke var interesserede i at hjælpe mig. Og så havde jeg, og så fordi internationalt er der meget tale om antiterrorloven, som sådan en måde, hvor altså man kommer simpelthen på en eller anden antiterrorlov, som værende target, og det vil sige, så mister du dine rettigheder. Og det vil ja. William Binney er jo en tidligere, han havde en lederstilling inden for NSA. Jeg kan simpelthen ikke huske, det står sikkert i bogen, men jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det var for en stilling, han har. Men han havde en ledende stilling som teknisk direktør eller et eller andet. Ja. Og han fratræder sin stilling et par måneder efter 9/11, fordi at NSA iværksætter hele det der overvågningssamfund, hele den der overvågningsdagsorden, der kører. Og den er ifølge ham direkte forfatningsstridig. Så fordi min indfaldsvinkel til alt det her, jeg var ramt af, var antiterrorloven. Altså den officielle udgave, vi har af den her dagsorden i verden, der handler om, at der findes nogle mennesker i vores samfund, som er et problem for os, som vi skal overvåge og monitorere, for de udgør en sikkerhedstrussel. National security, som det hedder. Det hele handler om national security. Det handler ikke om befolkningen. Det handler om national security, og det vil sige, at det er faktisk mennesker, der udgør en statstrussel. Og det vil typisk være sådan en som dig. Det vil være sådan en som mig. Det vil være sådan en som alle dem, der deltager i den her, sådan, det her forsøg på at vække folk op og sige, der foregår nogle ting. De udgør en national security. Det er ikke alle de der terrorister, der løber rundt ude på vejene. Det er mere sådan, hvad hedder sådan nogle ting egentlig? Det er jo en slags psyops, ikke? Altså det er jo en slags, nu laver vi et setup, hvor vi laver nogle forfærdelige mennesker her, og så lærer vi alle sammen, at de er farlige, og derfor er vi nødt til at have al den her overvågning, fordi de er farlige, men i virkeligheden er der en anden dagsorden, som handler om national security. Ja, og jeg ved ikke, om vi kommer ind på det her, men Anders Henriksen, han er blevet kontraspionagechef for PET. Ja. Og jeg synes, folk de skulle se den. Det er så en sidepointe, men jeg synes altså, det er værd, at folk lige ser Skyggekrigen på Danmarks Radio, Kamp om Sandheden. Fordi han slutter simpelthen af med Anders Henriksen, med at konkludere, at jamen, selvfølgelig er PET ikke tankepolitik. Men du må bare ikke viderebringe information, som er fra en fremmed efterretningstjeneste. Påvirkningsvirksomhed udgør altid en eller anden form for trussel mod et demokratisk samfund som det danske. Det er vigtigt at sige dog, at PET er ikke et tankepoliti. Vi går ikke og patruljerer, hvad for nogle politiske holdninger folk har. Det er, hvor vi sætter grænsen, det er, hvis man er vidne om, at man ligesom viderebringer nogle budskaber, som en fremmed efterretningstjeneste har skabt for at skabe polarisering og konflikt og splid i det danske samfund. Det er det, vi fokuserer på i PET. Og ja, vores vurdering er, at hvis det lykkes en fremmed efterretningstjeneste at puste til noget politisk splid og skabe nogle nye skillelinjer i danske samfund, eller måske få de danske forskellige grupper af danske borgere til at komme i konflikt med hinanden, så udgør det en trussel mod Danmark. Og i hele den kontekst med den serie, så handler det om, hvad hedder Nord Stream Pipeline. Okay. At du må ikke viderebringe information fra den russiske efterretningstjeneste, hvis du siger, at amerikanerne stod bag Nord Stream Pipeline. At den blev sprunget i luften af amerikanerne.
og ikke russerne. Og et nyt begreb, som også kom frem, som du selvfølgelig ikke fik med i dit vidnesbyrde, det er et nyt begreb, der er fremstillet af PET, som hedder anti-myndighedsekstremisme. Stadig fra personer, der støtter militant islamisme, sådan lyder det fra PET. Men for første gang så er ekstremisme vendt mod myndigheder og myndighedspersoner beskrevet i PET's årlige vurdering af terrortrusler mod Danmark. Og den trussel er ifølge PET lige nu større end for eksempel terror fra venstreekstremister. Og det skyldes ikke mindst udbredelsen af konspirationsteorier, for eksempel i forbindelse med coronapandemien. Det ved jeg ikke, om du er blevet bekendt med. Nej, fordi det er så efter min tid. Okay, og jeg synes bare, det er et sjovt sidepointe, fordi det efter COVID-19, så er det antimyndighedsekstremisme, som PET har defineret, det er, hvis du er kritisk. Ja, okay, nu skal jeg det meget op i sort-hvidt, men det er, hvis du er kritisk. Det ligger lidt i forlængelsen af national security, ikke? Ja, det er, hvis du er kritisk over for regeringen og nogle af de retninger, de tog for eksempel under COVID-19. Der er rigtig mange ting om linjerne. Så for at blive sporet tilbage på vores samtale her og dit vidnesbyrde, det folk sidder og spørger sig selv om nu, det er, hvad er motivet for at lave alt det her, du er udsat for? Elektromagnetisk chikane, organiseret stalking, hvis det går helt op til vores efterretningstjenester, og hvis det er et internationalt netværk. Hvad er motivet for, at de går efter dig? Og vi kommer selvfølgelig ind på det her på forskellige vinkler. Ja. Men umiddelbart, hvad vil du svare på? Ja, det var jo også det, jeg sad tilbage med i 2017 og tænkte, hvad sker der her? Jeg havde jo først og fremmest fokus på ham der, stalkeren, fra min tidligere adresse der i Hellerup, som jeg kalder fra, stalkeren fra den anden side af motorvejen, tror jeg kalder ham. Er ikke det, jeg kalder ham for? Forkert side af motorvejen. Apropos Anturell, ikke? Fordi, der er jo ingen grund til at nævne ham i navn, det tror jeg også faktisk kunne være ulovligt at gøre. Så anyway, og så kan jeg jo godt se, det holder slet ikke. Altså, det er jo kæmpestort, det her. Det er jo tilbage, jeg kommer og fortælle mig, at han har sat alt det her i værk, du er udsat for. Det skal langt dybere, politiet vil heller ikke hjælpe dig, hvad er det for noget, det hele. Så jeg har jo hele tiden været fokuseret på motivet. Så mit første, jeg kan se flere. Altså, når jeg ser på den organiserede stalking som sådan, så bliver jeg bare nødt til at sige, som det er, at det er i den grad også en nationalsocialistisk dagsorden. Højre nationalistisk. Og det vil sige, mange af de mennesker, der deltager i den, når så flyttet på landet, der er de overrepræsenteret, det vil være typisk nogen, jeg vil forbinde med høje nationale kræfter. Det er et motiv. Ikke? Det vil sige, så nu begynder gryden virkelig at koge over. Det kan forklare, hvorfor jeg har fået den. Det er sådan jeg selv tænker, hvorfor har jeg fået den her sindssyge udgave af alle mennesker, jeg har hørt om. Og det tror jeg, man skal slet ikke tage fejl af den her sådan, det her clash, der er mellem mig som person og min etnicitet, og de her mennesker, der deltager i den organiserede stalking. Det er et motiv til, at det er gået helt amok. Et andet motiv, det er selvfølgelig ham der, sådan, den oprindelige stalker fra dengang jeg boede i Hellerup. Og hvis vi så begynder at nærme os alt det, der har at gøre med krigen mod terror, så kom jeg relativt hurtigt ind på, at det måtte have noget med min familiebaggrund at gøre. Og min mor og min fars politiske aktiviteter på venstrefløjen. Og men det er jo en erkendelsesproces, det her, så nu er jeg ret tidligt i forløbet. Jeg kunne ikke forstå, hvor jeg var blevet så hårdt ramt, jo vel? Og de blev sortlistet af den amerikanske stat under den kolde krig. Alt det, jeg hænger jo sammen med den kolde krig, det fandt jeg jo også meget, meget hurtigt ud af, fordi jeg kunne lytte på andre mennesker, men i forhold til at kunne se, at jeg selv har været ramt af det siden barndom, der skal vi helt over i slutningen af 18, ikke? Så jeg fik meget hurtigt sporet mig ind på mine forældres politiske baggrund, som værende en grund til, at jeg var blevet ligesom pinpointet. At min etnicitet er jo en anden oplagt grund til, at jeg er blevet pinpointet. Og så kan man sige, hvad er motivet? Ja, motivet ligger jo både, at de får testet en masse teknologier. Og hvad han går den organiserede stalking, så følte jeg mig også tit som prøveklud for dem. Det vil sige, de fik også testet nogle færdigheder, noget koordinering, nogle måder at udføre den her forfølgelse på, fordi det stak helt af. Altså jeg var nødt til at sælge min lejlighed og boede i en bil i næsten 2 år.
Og så er der det tredje motiv, og det har at gøre med national security. Ja. Det er bare keyword, når vi snakker The War on Terror. Og det vil sige, at hvis man går tilbage til den kolde krig, og ser på hele den her sådan, konflikt, der har været mellem øst og vest, og som i den grad er blusset op nu, men som for så vidt hele tiden har været der. Altså, den har bare været skjult. Ja. Det her hedder jo også shadow war. Man kan jo gå ind på NATO og læse om cognitive warfare. Og der siger de jo selv, the shadow war, det her er the shadow war. Det vil sige, de benytter sig af skjulte teknologier. Ja. Herunder frekvenser, herunder neoteknologier, herunder nanoteknologier, herunder Mogallons, jeg har det hele. Ja. Og så det er mit umiddelbare svar til det, at, at det er sådan tre centrale motiver. Så er der det fjerde motiv, som nu bevæger vi os meget, meget dybt ind i min historie, så jeg tror, det er for tidligt at bevæge sig ind i det måske, men som har at gøre, hvem er det, der kører den her dagsorden? Hvem er det, der tillader den her dagsorden i verden? Og der kommer vi op til corporate society, og hvem er corporate society? Ja. Og så rører vi ind i alle de her elitære hemmelige broderskaber. Ja, og så rører vi ind i alt noget, der har med Illuminati og alt det, der gør. Ja. Så det er absolut det er kernen i alt det her. Ja. Og det nærmer du da også rigtig, rigtig fint i dit vidnesbyrde. Gør jeg virkelig det, man kan slet ikke. Ja. Jamen, altså, som sagt, jeg har nogle problemer med min hukommelse. Og så kunne jeg også godt lige tænke mig, at du beskriver fordi det kan komme igen på din baggrund og din uddannelse lige hurtigt, så folk ved, hvad du sådan har arbejdet med til daglig, inden du blev ramt af alt det her. Altså, bare min uddannelse. Ja, okay. Det kan vi starte med. Ja. Jeg er oprindeligt uddannet skolelærer. Og valgte så i 2014 at starte på universitetet og læse pædagogik og psykologi. Og så det har jeg som kandidat pædagogik og psykologi oveni også. Ja, så man kan sige, at du er veluddannet. Ja. Og jeg erfarede så også, fordi det her rammer jo på mange niveauer. Altså, det er helt forfærdeligt. Ja. Det rammer dig økonomisk, det rammer dig helbredsmæssigt, det rammer dig socialt, det rammer dig på alle områder. Ja. Og noget jeg også oplevede, det var, at jeg har faktisk ikke kunne bruge den uddannelse til noget. Før i tiden, før jeg blev ramt af organiseret stalking, altså før 2016, starten af 17, der kunne jeg gå ud og få et job, for jeg har et ret højt gennemsnit. Så jeg kunne gå ud og få et job fra den ene dag til den anden, som lærer, som underviser, uden problemer. Og efter jeg blev ramt af organiseret stalking, så har jeg haft nogle meget få jobs, og det har alt sammen været ufaglært, til trods for, at jeg har den akademiske uddannelse oveni, som rengøringskone, i fotoforretninger, og i den dur, det altså man kunne få. Og det er også en del af den her dagsorden, og det er også et eksempel på, hvor omfattende den her dagsorden dybest set er. Det er ikke bare folk, der løber rundt på gaden og chikanerer andre mennesker. Ja, og det har du faktisk også på din hjemmeside, artofdestruction.dk, har du en samtale med en politibetjent, hvor at du konfronterer ham med, at han har taget fat på en af mine veninder. Ja, en af dine veninder. Og den kører stadigvæk med det uafhængige politiklagenævn. Var det Münchhausen by proxy? Münchhausen, fordi Münchhausen by proxy, det er, hvor du pådrager nogle andre, det er by proxy, pådrager for eksempel dit barn, du pådrager dit barn skade, og så sidder du og får opmærksomhed. Ja. Men Münchhausen, der er jo så ikke det der barn involveret, så er det selv. Ja. Altså jeg gør mig bare interessant. Ja. Jeg forsøger at gøre mig interessant, det var det, han prøvede ligesom at lave det om til. Og han benægtede det simpelthen ikke. Han havde simpelthen taget fat på din veninde og sagt de her ting. Ja, men lige så snart jeg begynder at sige, lige så snart jeg begynder at konfrontere ham med, at han jo har sagt nogle ting, som hun ikke kan vide andet end igennem ham. Ja. Fordi han begynder at diskutere min sag. Hun er en af mine vidner. Ja. Jeg har jo et par vidner, som har været udsat for noget tilsvarende på grund af deres relation til mig. Hun er en af dem. Ja. Så man kan sige, der havde jeg jo allerede skrevet en anmeldelse, hvor hun indgår, hvor jeg har sagt, I er velkommen til at kontakte hende her. Ja. Fordi hun er udsat for det samme som mig. Når jeg kommer og besøger hende, så er hun udsat for den samme cyberkriminalitet på sine computers, som jeg er. Ja. Og det har de så ikke gjort. Men så ringer de hende pludselig op nogle år efter, fordi hun får hacket sin hjemmeside. Og så drejer samtalen sig sådan relativt hurtigt på, at det kommer til at handle om mig. Og så sidder han simpelthen bare og diskuterer min sag med hende. Ja, dag Bent. Mit navn er Anne Have. Er du fra politiet? Ja. Og det er du? Ja. Nå, okay.
Nå, det må jeg nok sige, fordi jeg har lige talt med en veninde i går, som åbenbart har været samtale med dig omkring mig i en hel time, og det må jeg så sige, det kommer bag på mig. At I ligger... Nej, det er så ved at være nogle uger siden, at du har ringet til min veninde og udspurgt hende omkring mig og et eller andet. Jeg havde lavet en anmeldelse. Jeg kan så forstå på min veninde, I havde forsøgt at vende om til, at det var sådan set mig, der stod bag al den her sådan, ting, jeg gik og anmeldte. Og I indikerede til mig, at jeg havde Münchhausen, og jeg ved ikke hvad. Og rådede hende til ikke at se mig mere, og rådede hende til ikke at fortælle mig, at I havde snakket med hende. Men det var bare, jeg ville bare gerne vide, om det var politiet. Kan det virkelig være rigtigt, politiet ikke ringer og gør det mod borgere, der forsøger at få hjælp fra politiet? Det var bare det, jeg bare ville undersøge. Jeg har ikke mere at sige. Jeg kommer lidt bag på mig, at det faktisk er politiet, der snakker med. Nå. Ben, okay. Men Ben, det var bare det, jeg ville sige. Jeg ville bare lige om det var politiet, eller ikke var politiet. Om det var nogen, der var sjov, eller om det var rent faktisk politiet, der ringede og prøvede at frame mig, efter jeg havde lavet en anmeldelse til politiet. Så... Jeg kan jo ikke fortælle dig, hvordan hun udlægger tingene over for dig, hvad jeg har talt til dig. Nej, men jeg kan sige, at hun sagde nogle ting, som hun ikke kunne vide, fordi hun interesserer sig ikke for min sag, skal jeg sige til dig. Så hun sagde nogle ting til mig i går, som hun ikke kunne vide, andet end det kommer igennem. Ja, så det er så nemt. Men det er korrekt, at jeg har talt med hvad hedder Og det er altså bare dybt ulovligt. Og derfor har jeg klaget til det uafhængige politiklagemyndighed. Ja. Og der mangler jeg så stadig at få et svar, men altså... Altså, jeg har klaget så mange gange over politiet til ombudsmanden, til statsadvokaten, og nu også til uafhængige politiklagemyndighed, og jeg har aldrig fået medhold i noget som helst. Ja. Men jeg har det også bare sådan, skulle jeg lade være at gøre det? Ja. Altså, det virker også fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg er udsat for forbrydelser, skal jeg så bare lade være at gøre noget som helst? Jeg har forsøgt alt det, jeg kunne. Jeg har skrevet til... UN. Jeg har skrevet til ministrene, som henviser mig tilbage til politiet. Det er sådan et kaffe, ikke? En ond cirkel, ikke? Hele tiden vist tilbage til politiet, ikke? Som ikke vil hjælpe mig. Det er efterhånden stået fast med 7-tommersøm. Jeg har forsøgt at kontakte Institut for Menneskerettigheder, som har anbefalet mig at lave starte en social kampagne på Facebook. Det var ligesom det, han kunne ligesom råde mig til, fordi han kunne heller ikke hjælpe mig. De tager sig nemlig kun af mobning på skolerne og sådan noget, og diskrimination på arbejdspladsen og alt det der, ikke? Ja. Så, og ikke sådan noget her, som jeg har jo ramt af, det tager de så ikke af. Så hele samfundet er blevet indrettet til det. Altså hele samfundet er indrettet på nuværende tidspunkt til, at en person som mig, jeg har ikke nogen chance for at komme igennem med noget som helst. Ja. Medierne, jeg har også været igennem medierne. Ja. Altså stort set alle samtlige store landsdækkende aviser har jeg givet et eksemplar af min bog. Har jeg hørt noget fra nogle af dem? Nej, det har jeg ikke. Du har ikke fået et eneste respons fra statsstøttede medier i Danmark? Nej, og så var der så DK Doc, som jeg fik hul igennem til Morten Borik, kanalchefen der, ikke? Ja. Og i starten, så var han villig til... Vi havde det simpelthen så hyggeligt. Du skulle i studiet. Ja. Og vi snakkede sammen over længere tid, og han fik min bog og alle de her ting. Og hvad det hedder... Og så skete der et eller andet. Altså, og så skiftede det... Jamen, det er jo fordi min telefon bliver aflyttet. Ja. Så siger han så til mig i telefonen, jamen lad os gøre det, vi gør det. Og jeg bliver helt sådan perpleks, og sådan tænker, wow, det er vildt det her. Og endelig et hul igennem. Ja. Nu får jeg endelig et hul igennem til noget, ikke? Ja. Som rækker lidt ud over Facebook, ikke? Ja. Og så dagen efter, så har han bare vendt på en 5 øre. Så vil han pludselig alligevel ikke. Og nu vil han ikke svare på nogen af mine opkald eller henvendelser, slet helt lukket. Ja. Der er ingen kontakt. Og det er selvfølgelig svært at svare på, men tror du, han har fået at vide af nogen? Ja, helt bestemt. At han ikke skulle til dig i studiet? Helt bestemt, ja. Fordi det er sådan en radikal ændring af hans holdning. Jeg har jo oplevet noget tilsvarende, dengang jeg arbejdede på Børns Vilkår. Det var det eneste job, man kan sige, som er relateret til min akademiske uddannelse, ikke? Som også var lige efter det sker lige i overgangen, hvor det hele starter. Hvor de simpelthen kontakter mig og siger, at vi bliver ringet op anonymt. Der er nogen, som siger, at du er psykisk syg. Og de synes, at de vil bare advare Børns Vilkår mod mig, fordi at det er jo ikke så godt, der sidder en psykisk syg patient, som ryger ind og ud af den lukkede, hvilket jeg aldrig har gjort. Jeg har selv henvendt mig på psykiatrisk skadestue, da alt det startede 1 gang, og var på en åben afdeling i 14 dage. Men det kan vi nok også vende tilbage til. Nu tager jeg lige tråden, nu begynder jeg at tage tråden. Jeg skal lige prøve at runde den af med Børns Vilkår. Og så det er jo noget, jeg har oplevet. Jeg har det så på hvidt. Ja. De sendte mig simpelthen en mail, hvor de beskrev, hvad han havde sagt til dem.
Og så sagde de, at de troede selvfølgelig på mig, og dit og datten. Men så havde jeg det sådan, at jeg stoppede, fordi lige så snart dit navn er sværtet til, så vil det altid hænge ved. Altså, så kan du bare ikke stille noget op overfor, så jeg valgte at stoppe simpelthen. Ja. Og det var en anonym person, det var ikke nogen, der sagde... Nej, som han sagde, at han var en god ven af mig. Det kan jeg love for, han ikke var. Hold op. Ja. Så bringer det os lidt videre til... Jeg synes, det er lidt interessant at komme ind på... at du beskriver, at dit privatliv blev overtaget i optakt med, at det her forfølgelsesprogram for alvor gik i gang i 2016. Så beskriver du en fornemmelse, en følelse af, at dit privatliv blev overtaget. Livet i lejlighederne omkring dig, det forandrede sig. Kan du prøve at gå os igennem lidt, altså hvad det var for nogle observationer, du gjorde, da du boede i lejlighed? Hvad det var, der skete på det tidspunkt? Ja, jeg var også som sagt ramt af stalking stadigvæk, fordi han var bare flyttet med ham der stalkeren fra Hellerup der, ikke? Ja. Og det var plagsomt, men alligevel ikke så plagsomt, som da jeg boede i Hellerup. Og jeg begyndte på en eller anden måde at få et socialt liv igen, og sådan blomstre lidt op, ikke? Og jeg havde min universitetsuddannelse, jeg var færdig, kom i specialer og alle de her ting i den periode. Og jeg kan ikke helt huske rækkefølgen, men i hvert fald, der har jo været nogle optakter til det her forløb. Det starter allerede i starten af 16, nu er vi over slutningen af 16, hvor jeg begynder pludselig at sådan undre mig over, fordi det er sådan, jeg bor i sådan en ejendom, hvor det er meget små lejligheder, og det vil sige, det er hovedsageligt unge mennesker, der bor der. Og der er, og det vil sige, at jeg bemærker pludselig, at de her unge mennesker omkring min lejlighed, de er alle sammen væk. Altså alle 3 lejligheder står bare tomme, det er hen over sommeren. Det kan selvfølgelig være sommerferie, men det er alligevel bemærkelsesværdigt, at alle 3 lejligheder står tomme omkring min lejlighed. Så hen mod sensommeren, og det gælder også for de andre, nogle af de andre lejligheder, men ikke sådan, at alle 3 lejligheder omkring en lejlighed står tomme, vel? Så i sensommeren, så kommer der så liv igen i de her lejligheder. Og det kan selvfølgelig sige, at det er unge mennesker, der er ude at rejse, og det er også en god forklaring. Men det er bare nogle andre mennesker, der begynder at dukke op i de her lejligheder. Den ene lejlighed bliver i stor stil brugt som Airbnb. Og det er bare nogle typer, så hvor du tænker, det er godt nok nogle specielle typer, der bruger den der sådan lejlighed til Airbnb. Den anden lejlighed bliver overtaget af nogle drenge, og dem, der boede der før, de vælger faktisk at flytte ud begge to, og flytte sammen med deres kærester, og så leger de den ud til nogle drenge, som fuldstændig svarer til dem på den anden side, altså nogle unge, hætteklædte drenge, som er på hver sin side, og så ovenover, der bor så en kvinde, yngre kvinde, hun er også væk i lang tid, og det jeg kan registrere i den periode, hvor hun er væk, det er, om aftenen, så hører du døren gå, og så hører du nogen skynde sig hen. Du kan simpelthen høre det, bum, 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 ikke? Ja. Nogen, der går hen over gulvet, ikke? Ja. Og så står de og ruder over med et eller andet over min seng. En aften er der en, der står og borer i gulvet og sådan nogle ting over min seng, eller nat faktisk. Og så der foregår nogle ting, og så skynder de sig ud igen og lukker døren og låser, og så er der bare helt stille. Så der sker en masse ting, hvor jeg tænker, hvad er det, der foregår, ikke? Ja. Og samtidig begynder jeg at få det rigtig, rigtig helbredsmæssigt dårligt. Ja. Fordi det er jeg lidt interesseret i, altså også af private grunde, fordi jeg har oplevet noget lignende, som du beskriver. Så jeg er lidt interesseret i, hvad foregår der inde i dig, altså fysisk, når du hører en boremaskine gå i gang, for eksempel, altså, og de der uregelmæssige mønstre med støj i din lejlighed, altså hvordan reagerer din krop fysisk på det, når du ligger der og sover, for eksempel? Det synes jeg er værd for folk sådan at forstå. Jeg vågner, og jeg begynder at blive meget, meget træt. Altså synes jeg, hvordan jeg har det fysisk, helbredsmæssigt. Ja. Jeg arbejder på det tidspunkt, der arbejder jeg deltid på en skole, produktionsskole i Ishøj. Det er der, hvor det hele starter, det årgang, det er vikariat, der slutter i december, og så går det ellers amok i 2017, ikke? Men så jeg oplever, at jeg bliver mere og mere træt, og jeg starter med at cykle på arbejde til Ishøj, ikke? Ja. Og i slutningen af det her vikariat, så kan jeg nærmest ikke engang gå ud af min dør, vel, jeg er nemlig nødt til at kravle ud af min dør. Det er den forandring, der finder sted på det her halve år. Så hvad nu det, jeg oplever, at jeg bliver mere og mere træt, og det, der er endnu mere bemærkelsesværdigt, det er, når jeg så vågner om morgenen, så har jeg er fuldstændig ødelagt. Jeg har det meget værre, end da jeg gik i seng. Så jeg er helt aldeles udkørt, og
Det er sådan set, altså det er... Så din søvn bliver fuldkommen udlagt af det? Jeg sover, men jeg vågner op fuldstændig kvæstet. Ja. Og jeg var så træt, da jeg gik i seng. Og da jeg vågner op om morgenen, så har jeg det som om, jeg har fået bank hele natten, og jeg er faktisk endnu mere kvæstet, end da jeg gik i seng. Og så kan jeg så tage på arbejde, og så i løbet af formiddagen, så kommer jeg op igen. Ja. Og så kører møllen en gang til. Ja. I døgndrift. Ja. Så det vil sige, at jeg på nuværende tidspunkt er jeg slet ikke klar over noget som helst. Ja. Så lige snart jeg fjerner mig fra mit miljø, så går der nogle timer, så får jeg det helbredsmæssigt bedre igen. Har du oplevet, fordi jeg har været inde og undersøge lidt andre, der har oplevet lignende, som du har, især i lejligheder, og jeg har også oplevet altså lignende, hvor min søvn også gik fuldkommen ud, altså i stykker, og jeg skulle til lægen, fordi jeg ikke kunne sove. Har du oplevet, som andre har beskrevet, at der er nogen, der følger efter dig i din lejlighed, så for eksempel din overbo, hvis du går på toilettet, eller du går længere hen i forløbet, så lå de og jagtede mig rundt i min lejlighed. Ja, altså så går de også med dig, og det har du også oplevet. Men nu er vi meget længere, fordi det er jo sådan, det starter. Jeg kan jo ikke forstå, jeg kan jo bare se, at jeg har lige beskrevet, hvordan det startede, da jeg arbejdede med at cykle på arbejde, og i slutningen af det der halve år, det der vikariat, så kan jeg nærmest ikke engang kravle ud af min dør, vel? Ja. Det er den udvikling, der er fysiologisk. Ja. Men jeg ved stadig ikke, hvad der foregår. Vi skal helt over i januar 2017, før der er en hændelse, som gør, at jeg tænker, wow, det her det kan kun være elektromagnetisme. Ja. Og da jeg bliver klar over det, så bliver jeg jo klar over, altså så kan jeg pludselig se det hele som en sammenhæng, ikke? Jeg var klar over, at tingene måtte have noget med hinanden at gøre. Jeg kunne bare ikke forklare, hvordan de har noget med hinanden at gøre. Altså jeg var jo allerede udsat for stalking i 16, men jeg kunne bare ikke forbinde det med mit helbred andet. Jeg var klar over, at for det hele sker samtidig. Ja. Så det må have noget med hinanden at gøre. Ja. Det er først, da vi kommer over i 17, at jeg har en hændelse, hvor jeg ligger og vågen, da den her sådan elektromagnetisk påvirkning går i gang. Hvor jeg bare bliver fuldstændig sådan, jeg føler som om jeg er molekyler. Altså vi er helt nede på det atomare, eller hvad sådan, jeg er ikke fysiker, men vi er helt nede på det niveau, hvor jeg bare føler, at min krop bliver penetreret af energi. Ja. Og hvor jeg ligger og tænker, what? Det kan, altså, jeg er i dyb chok. Og jeg bliver sådan helt, jeg kan ikke forklare, hvordan det er faktisk illustreret. Jeg ved ikke, om det skal med, men altså, jeg bliver helt sådan i kroppen, sådan tænker, wow. Og så tænker jeg, hvordan kan jeg blive ramt på den her måde? Det kan kun være elektromagnetisme. Ja. Og det er min absolut begynder spæde start her. Jeg aner ikke noget om noget. Ja. Jeg ved bare, det kan kun være elektromagnetisme. Ja. Og så begynder jeg at konfrontere folk omkring mig lige pludselig. Ja. Og så eksploderer det. Ja. Nu er vi over i januar 2017. Ja. Så nu går det amok. Ja. Og så er det, som du siger, at jeg begynder, fordi nu er der ikke nogen grund til at skjule det længere. Ja. For nu ved jeg, hvad der foregår. Ja. Så nu begynder det virkelig at blive chikane. Altså folk, der står ude for mit vindue, og jeg bor på første sal over en supermarked, og det vil sige, at der er et fladt tag ude for mit vindue, som de simpelthen kravler ud på og løber rundt på. Nu så løber de rundt på. Og mig, så det er helt crazy. Og der kunne vi komme ind på en episode, som du beskriver. Så vidt jeg har forstået korrekt, så var det i 2016, tror jeg du skriver, at du er blevet indlagt på psykiatrisk akutmodtagelse. I starten af 2017, efter jeg bliver klar over, hvad der sker, det bliver jeg i januar. Altså jeg ligger 2 og 2 sammen. Pludselig kan jeg få mit det der skræntende helbred til at hænge sammen med alt det andet, jeg har været ramt af siden slutningen af 16, ikke? Jo. Det hele sker parallelt med hinanden. Så bliver jeg klar over det i 2017, hvor jeg ligger i min seng og bliver ligesom fysiologisk påvirket på en måde, hvor jeg tænker, det kan kun være elektromagnetisme. Så eksploderer det. Og i den forbindelse, altså det vil sige, det bliver meget værre, end det var i forvejen. Nu er det, jeg begynder at ryge ind på hospitalerne rigtig, rigtig tit, ikke? Altså nogle gange er det med uges mellemrum, altså fordi jeg simpelthen er fysisk påvirket af det. Og som sagt, jeg har jo også jeg har jo IHS, jeg har ødelagte lunger, og alt det, der kommer vi sikkert ind på, ikke? Så jeg prøver jo at kunne, altså myndighederne vil jo ikke hjælpe mig. Der er ikke nogen, der vil hjælpe mig. Og mine venner siger, ej, du må vist være blevet tosset. Ikke? Det kan ikke passe, det der. Det lyder som en film, det der. Ja, det skal jeg lige love for, at det gør. Men det er desværre virkeligt, og det er jo endnu værre end en film, kan man sige. Der kan man trods alt gå ud af biografen efter et par timer, det kan jeg ikke. Så hvad nu det hedder... Så min desperation til sidst, og samtidig er jeg jo i chok. Jeg er i fornægtelse, jeg tænker, det kan ikke ske i Danmark, det her. Det kan ikke være rigtigt. Jeg kan simpelthen, min hjerne kan simpelthen ikke bearbejde det, der sker. Så hvad nu det hedder... og folk siger, at jeg må være blevet tosset, og myndighederne siger også, de vil ikke hjælpe mig, de siger også, at jeg må være blevet tosset, og jeg sidder bare og tænker, wow.
Det er jo før jeg begynder at dokumentere alle de her ting, ikke? Endnu. Der er vi ikke kommet til nu, det skal være overslutningen af 17. Ja. Så jeg vælger jo faktisk i min desperation, fordi jeg ikke har sovet i... Hvor lang tid er det, jeg ikke har sovet? Er det 2 eller 3 uger, jeg kan huske det? Flere måneder, skriver du? Ej, jeg tror det er uger, jeg skriver. Okay, ja. Der er et tidspunkt, hvor jeg nærmest ikke har sovet i 2 eller 3 uger. Altså nærmest overhovedet ikke. Nu er vi over i januar og februar, ikke? Jo. Og jeg er, fordi nu er du bare gået amok det hele, ikke? Og jeg er nu så desperat, at jeg bare tænker, at du skal sove i nat, ellers så bryder din krop sammen. Og du kan ikke sove i din lejlighed. Og myndighederne vil ikke hjælpe dig, og der har jeg været allerede på hospitalet. Jeg prøver hospitalet først nemlig. Og dine venner siger, at du bliver sindssyg. Og hvor skal du gå hen? Jeg ved bare, at jeg skal sove nu, fordi jeg har ikke sovet de der flere uger. Så jeg henvender mig faktisk på psykiatrisk skadestue i mangel af bedre, fordi det er ligesom det eneste alternativ. Det er den eneste vej ind i systemet, hvor de gerne vil hjælpe mig. Ja. Det er ligesom den eneste dør, der er åben, når vi snakker systemet, ikke? Det er jo vidunderligt, ikke? Så kan jeg komme ind i det psykiatriske system, så jeg bare få et stempel i panden der, ikke? Så er du stemplet helt ja, ikke? Og det kunne jeg da godt se, at døren lukkede, så tænker jeg bare, der er ikke nogen håndtag her på indersiden af døren. Ja. Der kunne jeg godt se, der fangede bordet lidt. Ja. Og jeg fortrød det der også. Jeg tænkte, nej, det gjorde jeg ikke, sådan, fordi jeg var jo sådan lidt, jeg var også samtidig med min sansers fulde, som jeg tænkte på. Men samtidig så havde jeg det også sådan, at det er nu skide smart, det du har rodet derude, Janne. Men du er så desperat, at hele din verden bliver taget fra dig. Ja. Hele din virkelighedsforståelse bliver taget fra dig. Alt det, du troede var Danmark, det bliver taget fra dig. Ja. Så du nødvendigvis kommer til at lave nogle fejltrin. Men jeg vil så sige, fordi at det ender jo så også med, jeg ender jo på en... Altså det ender med, de første tror, de må være alt muligt, og jeg må være skizofren, jeg må være dit, jeg må være datten, ikke? Ja. Og så ender det jo på psykiatrisk skadestue, det der med at henvende akutmodtagelsen, så henvender du der først. Og så er man der nogle dage, indtil du bliver visiteret videre i systemet. Ja. Og så kan de jo godt sige efter nogle dage, at jeg er jo ikke psykotisk eller noget. Ja. Så jeg ender på en åben afdeling. På Gentofte i 14 dage. Hvor jeg faktisk selv forlænger det, fordi jeg tænker, hvad skal jeg hjem til det der helvede der igen, ikke? Så jeg bliver der et par dage ekstra, fordi det er faktisk meget hyggeligt at være der, ikke? Ja. Og der siger de jo også til mig til sidst, at du er ikke psykotisk, du er normalt fungerende. Men det du siger til os, det er så utroværdigt, at de simpelthen vælger at give mig diagnosen enkeltparanoia. Ja, enkeltparanoia. Ja. Fordi, og den giver de mig, for jeg er ikke paranoid, fordi hvis du er paranoid, så kan du ikke fungere. Altså hvis du har en meget alvorlig psykiatrisk diagnose, så kan du faktisk ikke fungere i hverdagen. Du vil ikke kunne gennemføre dit studie, det sagde de også. Du vil ikke kunne gøre alle de her ting, hvis du virkelig var meget stærkt psykisk syg. Ja, og det har du gjort, du har gennemført et studie. Ja. Så derfor er de nødt til at finde en diagnose, der passer til mig, ikke? Og det bliver så enkelt paranoia. Det vil sige, hun fungerer helt normalt, men så har hun lige den der ting i sin bevidsthed, hvor den kører helt galt for hende, ikke? Ja. Og det er så det, der har at gøre med det der, jeg har forsøgt at dokumentere. Så nu kommer vi over der, hvor jeg meget, meget gerne vil dokumentere de her ting, jeg er udsat for. Ja. Fordi jeg finder mig simpelthen ikke i at få den her sådan label på mig. Ja, og det er jo også mangel på søvn, det er også en anerkendt torturmetode. Altså det ødelægger så meget. Sleep deprivation hedder det. Og der er rigtig mange, der kan, mig selv inklusiv, kan ikke godkende det. Du kan ikke overleve det. Der er nogen, der dør af sleep deprivation. Ja, det er en meget vigtig observation, fordi jeg tror, der er mange, der går til lægen, mig selv inklusiv, med lige præcis mangel på søvn. Ja. Jeg vil godt lige komme ind på noget inden, så vi ikke glemmer det, fordi du påpeger nogle dokumenter, som er nogle kernedokumenter, som er essentielle for din sag. Ja, det er en ordentlig stak her. Og det ene, det er også en vigtig nøglefigur, der hedder Walter Bowart. Og han har også skrevet ud over det her, vi kommer ind på nu, så har han også skrevet en bog, der hedder Operation Mind Control. Og jeg tror Research Edition er på 800 sider, eller den er rigtig, rigtig gennemgående, og vigtig for din sag også. Men et vigtigt dokument, du også påpeger, det han har skrevet sammen med Richard Sutton, det er den usynlige 3. verdenskrig. Og jeg tror, det er lidt vigtigt, så man får pointeret det her, at efter 2. verdenskrig, og man fandt ud af, at atombomber, det er ødelæggende for hele planeten og for samfundet, så beskriver han meget sigende i den her artikel, at så begyndte man at lave en slags skyggekrig, og man gik ligesom over til at lave, fokusere på mind control. Altså, hvordan kan du styre folk, uden at du har behov for at smide en atombombe i hovedet på folk, så du ødelægger planeten også. Og derfor så er det her dokument rigtig, rigtig vigtigt. Og udover at han kommer med rigtig mange forskellige eksempler på, at regeringer de har eksperimenteret på borgere. Han kommer med, at CIA de har lavet eksperimenter, blandt andet fra 49 til 69. Germ warfare, biologisk krigsførsel. Så er der også en vigtig episode, som kan være med til at bekræfte det, du siger, som går under begrebet Moscow Signal, altså Moskva-signalet på dansk.
Har du lyst til at beskrive, hvad Moskva-signalet er? Ja, det vil jeg gerne, men jeg vil da gerne lige starte med at sige, at Walter Bowart, han er jo død nu. Ja. Den der sådan bog, The Operation Mind Control, er jo fra 70'erne. Og det der dokument, du sidder med der, The Invisible Third World War, det er fra 80'erne. Ja. Så det var noget, man diskuterede. Altså New York Times har jo også skrevet om mind control allerede i 60'erne. Ja. Så det er det, men det er det så, man kan sige, så er det så bare, så kom der det, der hed Church Committee i 70'erne, samme periode som Walter Bowart udgav sin bog. Og det var, handlede netop om det, der hedder Operation Mind Control, eller mere populært kaldet MK Ultra. Ja. Vi har haft de samme forsøg her i Danmark på Frederiksberg psykiatrisk afdeling. Ja. Og det er jo klart, at man vælger gerne nogle sårbare mennesker, som har lidt svært ved at gå ud og forsvare sig. Ikke? Altså, efterfølgende at sige, jeg er udsat for mind control, eller jeg er udsat for MK Ultra, jeg er udsat for psykedeliske eksperimenter. Ikke? Ja. Fordi hvem vil tro dem? Ja. Men de lykkedes faktisk. Der var en på Frederiksberg Hospital, som faktisk var så, han havde OCD. Ja. Det vil sige, at han havde ikke en svær psykiatrisk diagnose, han havde bare det der med, at man vasker hænder og har sådan nogle ting. Og han kæmpede den her sag i, Gunnar Sandvej. Ja, han kæmpede den her sådan sag og indsamlede al den dokumentation, han skulle have. Ja. I 20 år, indtil der er en journalist, Alex fra Informationen, og hvad der hedder, Alex eller Axel, et eller andet, jeg glemte, som simpelthen tænker, det kan ikke passe, og så begynder han så at studere og tænker, det er simpelthen rigtigt det her, ikke? Ja. Og så de vinder faktisk den retssag, de her psykiatriske patienter på Frederiksberg Hospital i 80'erne. Ja. Så men det er jo sådan en typisk, man vil jo gerne vælge nogle lidt sårbare grupper, gerne lidt marginaliseret. Du skal jo ikke have et stort socialt netværk, og fordi så er du bare et dårligt target. Ikke? Det skal helst være nogle folk, hvor du er ret sikker på, at du vil have en succes med at gøre det, du gør mod dem, uden at de har noget at skulle have sagt. Ja. Så undskyld, nu kommer jeg lidt væk fra det, du spurgte mig om. Ja, at du kommer ind på noget, som er essentielt, at der er blevet foretaget eksperimenter i Danmark også, og du kommer ind på Frederiksberg Hospital, nede i kælderen, og så er der faktisk også en dokumentar fra Danmarks Radio, at der er blevet lavet eksperimenter på børn, børnehjem, med at den amerikanske efterretningstjeneste var indblandet. Ja, CIA, det CIA-projekt fra hele muligheden. Og det, der er lidt essentielt her, som kan være med til at bekræfte, at der er foregået elektromagnetisk mind control. Det står der lige frem der. Ja, at det er den her episode med Moskva-signalet. Og det er ligesom forholdsvis anerkendt, at det har fundet sted. Ja. Og jeg synes, det var det, jeg prøvede ligesom at sted, altså ligesom lave en plateau, ikke? Ja. Det her har været op at vinde, og der var den der Church Committee i 70'erne, hvor det simpelthen blev ulovligt gjort, og så er det så ellers bare gået, hvad det hedder, sådan noget, når noget går black ops, ikke? Ja. Går det virkelig under jorden, ikke? Men de har jo ikke, det trådløse samfund, vi lever i, ikke? De har jo ikke opgivet deres planer omkring mind control. Ja. Så de snakker bare ikke om det mere. Det er forskellen. Ja. Så The Moscow Signal, det var tilbage i 60'erne. Så var der nogle folk på den amerikanske ambassade i Moskva. De begyndte simpelthen at blive meget, meget syge. Og så fandt man så ud af, uden at ved dybere, at der var simpelthen tale om, at de blev beamet med mikrobølger. Ja. Og der var rigtig mange af dem, der døde af det. Ja. Af de her personale fra den amerikanske ambassade. Ja. Så det, nu kommer det faktisk også ind på noget, der er meget essentielt for min egen historie, og det er den der koldkrigsting. For det har været sådan et race mellem øst og vest, ikke? Ja. Og det er jo også derfor, jeg begyndte at fokusere på mine forældre i sin tid. Ja. I 2018, jeg tænkte, der er et eller andet her. Ja. Hvorfor er jeg udsat for det her, når ingen andre er det? Ja. Og det er jo også det, der starter min research i min egen historie. Ja. Fordi jeg har haft rigtig mange meget, meget mærkværdige helbredsproblemer. Det kommer man nok ind på et tidspunkt gennem livet. Ja. Og pludselig begynder jeg at samle journaler og kan se, det her, Anne, du har været ramt af det her, siden du var barn, siden du var teenager. Ja. Så var nu det hedder mere specifikt. Og det passer med, at det sker lige efter mine forældre bliver sortlistet af den amerikanske stat for deres politiske aktiviteter. Min farmor hed Dagmar Andreasen, der er det hende, der ikke nogen, der kan huske længere, men hun var faktisk en ret prominent frontfigur inden for det kommunistiske parti under den kolde krig, og skrev bøger, men igen hypet inden for venstrefløjen, ikke? Jo. Jeg tror ikke, der er nogen borgere, der kan huske hende. Men altså, så jeg har hele tiden levet i det der koldkrigsmiljø, kan man sige, som barn. Så for mig gav det fuldstændig mening, at man selvfølgelig vælger sådan en som mig. Ja. Og jeg havde sådan en dobbelt konflikt, ikke? Fordi jeg var jo både etnisk, ikke helt dansk, og så havde jeg min meget, meget
politisk ukorrekte forældre i nogens øjne, og hvad nu det hedder, og det går, nu kommer vi, lad mig bare lige runde den af, så ender vi over det der høje nationalistiske segment igen, fordi hvad er deres 2 fjendebilleder? Undskyld mig. Det er russerne, og så kan de for øvrigt heller ikke så godt lide folk med en anden hudfarve, vel? Så jeg har simpelthen bare været monster godt castet. Ja, det må du meget gerne. Altså, fordi nu sad jeg og genså JFK med Kevin Costner i hovedrollen, som er en film, som, hvad han hedder, Oliver Stone har lavet, ikke? Jo. Jeg kan kun anbefale den, for den handler om Deep State. Ja. Og så det, som Kennedy er ramt af, det er sådan set det, som alle mulige civile er ramt af i dag, den samme dagsorden, der kører. Ja. Og der er noget, der hedder Deep Events. Og Deep Events, de har den karakteristika, de har mange, men en af dem er, du kan simpelthen ikke få nogen hjælp. No matter what you do. Du kan simpelthen ikke få nogen hjælp. Der er ingen, der vil røre ved det. Fordi det er på en eller anden måde, nu er vi over statsniveau. Og det er jo også den organiserede stalking, de siger det jo også selv, we are above the police. Ja. I høj grad. Ja. Så det tror jeg er meget forklaring. Og så tror jeg, en anden forklaring er, at min historie er simpelthen for gakket. Altså, jeg tror, der er for mange mennesker, der på en eller anden måde, det er simpelthen for svært at forholde sig til det her. Der har jeg også lidt mod, fordi jeg har nemlig prøvet den af på folk, hvad de så tænker. Jeg tror også, du kommer ind på det, det er, at det udfordrer hele din idé om Danmark, og hele din fornemmelse af følelse af sikkerhed. Om det så er en illusion eller ej. Det er fuldkommen lige meget. Du skal ikke gå ind og rode med min følelse af, at jeg føler mig tryg og sikker. Og det er det, der ligger til grunden. Så jeg spurgte også, jamen prøv at høre, al den bevismateriale, hun kan give, betyder det overhovedet noget? Det er lige meget. Og det er bare sådan, jamen det var nogen, jeg spurgte også, fordi hun kan bevise skudepisode, og du kan høre, at der er det, man kalder en handler, hvor han får at vide, jamen skal jeg skyde? Ja, afføre skuddet. Du ved, du har så meget bevismateriale, er det lige meget? Og det er bare sådan, så kommer man ind på det der, at det er en massiv psykologisk kampagne, fordi folk har ikke lyst til at gå ind i bevisfølelsen, hvis det går ind og rykker ved hele din idé om, hvad Danmark er, og din virkelighedsopfattelse. Og det er jo det der, sådan, det er jo det, der har at gøre med, hvordan at man kan styre menneskeheden med frygt, fear-based. Men jeg vil gerne lige runde det der af, du siger, fordi man kan godt sidde og sige, nej, det er hendes problem, ikke? Altså mit problem, ikke? Og det vil vi helst ikke blandes ind i, vel? Men jeg kan jo se på nogle af de her vaccineskader, der er begyndt at dukke op, at der er godt nok ikke særlig langt fra deres symptomer til mine symptomer. Og det er jo også nogle folk, der sidder og siger, jeg får strøm igennem kroppen, og Sisse Kjærsgaard er jo en af dem, men så er der kommet den seneste, der hedder de forbudte bivirkninger, som også, de lever mod den samme mur, som jeg gør. Der er heller ikke nogen læger, der vil have noget med det at gøre, vel? Jeg har jo både neoteknologier dokumenteret, og jeg har også, det kommer jo så senere ind, det kommer i 2021, og jeg har Magellans, det manifesterer sig i 2020, ikke? Så jeg har jo masser af dokumentation på de her, sådan, den her artificial life. Men ja, det er en 180 grader vending, du laver, og det er også derfor, når du bliver ramt af det, du får et chok, du bliver væltet omkuld for alt, hvad du troede, du vidste om Danmark. Du trækker bare tæppet væk under mig. Sådan der. Så hvad nu det hedder. Men i forhold til at sige den her privilegerede holdning, det vil jeg ikke blande ind i. Vi kan jo se, hvis vi bare er en lille smule overvågne, at der er nogle problemer med de her tvangsvacciner. Og hvorfor vil de gerne tvangsvaccinere os alle sammen? Og hvordan kan det være, at corona opstår lige i kølvandet på 5G? Vi har altså lige fået gang i den her 5G-debat, og så bum, så forstummer dem, og nu så er det corona, det hele alarm, ikke? Og så skal lovgivningen laves om, og nu kan de tvangsfjerne os alle sammen på vores hjem. Og det er jo helt vildt, det der foregår. Og det er jo den dagsorden. Så man kan jo ikke lade være ikke at forholde sig til det. Fordi vi er jo alle sammen ramt af det. Men, så kan de rundt og tvangsvaccinere os alle sammen. Og så skal man da have tillid til, at de vaccinerer os med det. Altså, så det giver, jeg kan godt forstå den holdning. Jeg tror også, det er den første det var også det, jeg selv gjorde. Hvad gjorde jeg i starten? Jeg forsøgte at løbe min vej, ikke? Det var derfor, jeg boede 2 år. Billigt tag. Jeg boede ikke i min bil, vel? Men altså, det var mit eneste faste tag overhovedet i 2 år nærmest, ikke? Så boede jeg på værelser, jeg boede på hostels, jeg boede på hoteller, jeg boede på pensionater. Og i 2 år, ikke? Og så sov jeg nogle gange i min bil, hvis det blev for slemt, ikke? Men så hvad nu det hedder. Så det er en privilegeret holdning at have. Problemet er bare, at man kan blive tvunget ud i en situation, ligesom det var tilfældet under en verdenskrig, hvor du bare er nødt til at tage stilling. Du kan ikke bare sige, det vil jeg ikke forholde mig til. Fordi det vedrører os alle sammen. Kan du gentage det igen, for det bliver altså nødt til at slå op. Annonce, like. Annonce, like. Odense.
Hold da op. Det må jeg nok sige. Det er rigtigt. Og jeg tror, jeg bare på et nummer, jo. Og så jeg da lige dig, men det så bare ikke. Hold da fest. Hold da fest. Jeg vil også godt sige nu her, før vi går videre, fordi det synes jeg er sindssygt vigtigt at sige, fordi at det er jo, altså, jeg snakker om det her, det er fear-based, ikke? Og det kan jo være meget, meget angstprovokerende det her, specielt når man begynder, det er jo også derfor folk de vælger bare at vende det blinde øje til, ikke? Mange almindelige mennesker, fordi det er simpelthen for voldsomt, ikke? Så jeg vil også godt tale om løsninger. Ja, selvfølgelig. Og løsningerne er jo, fordi nu er jeg jo sådan set lidt apropos min elektromagnetisme der, min elektromagnetiske hypersensitivity der, en antenne på mange måder. Jeg har vel altid bemærket, at det trådløse samfund er blevet rullet ud massivt, når man så ruller det tilbage. Ja. Altså, ligesom dengang med atomkrigen, altså under den kolde krig, ikke? Så gå til forhandlingsbordet, så nedrust, ikke? Altså, så stop det der helvede der. Det er det, jeg har at sige til det. Det er også derfor, jeg er meget engageret i det, der hedder 5G, ikke? Fordi det er noget fanden har skabt. Ja. Og så kan man sige, nej, men bedre signaler, dit og dat. Gik det ikke meget godt før? Og hvad er der galt med en landbaseret telefon? Jeg har jo for eksempel kun en landbaseret computers. Jeg kører slet ikke wifi. Jeg indrømmer, at jeg har en mobiltelefon, fordi at, og det skal mest ses i forhold til min helbredssituation. Hvis jeg for eksempel er et eller andet sted, så er jeg nødt til at kunne... Jeg er simpelthen nødt til at kunne få kontakt til andre mennesker. Jeg ryger meget, meget tit ind og ud af hospitalerne. Den her sommer har været rigtig slem. Og jeg har måttet flygte fra mit hus igen, fordi jeg var ved at blive kvæg, jeg kunne ikke få luft. Og det er jo også bemærkelsesværdigt, hvis du ser på corona, fordi hvad er det for en sygdom? Det er en lungesygdom, angiveligt, ikke? Jo. Og når du begynder at læse om neoteknologier, når du begynder at læse om nanoteknologier, så vil du vide, at de giver lungesygdomme. Så altså, men igen, men jeg synes bare, altså bare lige for at have lidt håb med i alt det her, ikke? Ja, selvfølgelig. Rul det tilbage. Ja. Det er jo ikke noget, det er jo ikke hvem, altså, det er jo ikke engang, vi har ikke engang fået lov til, altså, vi har forsøgt at skabe en debat omkring det, og straks bliver man hakket ned som sølvpapirshat, ikke? Ja. Og hvorfor gør de det? Altså, det er jo selvfølgelig, fordi de ikke ønsker at have fokus på det. Det er jo ikke sværere, end at vi bare slukker signalet, eller går tilbage til 2G, eller hvad ved jeg, hvis vi absolut skal have vores telefoner, hvad ved jeg. Begynder at leve lidt med her hvor vi er, frem for at sidde på de sociale medier. Ja. Altså, så hvad nu det hedder. Men det er så... det er sådan lidt ude i fremtiden, det her, jeg sidder og siger, ikke? Ja. Jeg vil også godt sige i forhold til, fordi jeg har faktisk, jeg har jo været optaget af det her i de sidste 7 år, efter jeg blev klar over, at det her overhovedet var et problem. Jeg har ikke fundet en sag, som har været så alvorlig som min, forstået på den måde, at det har jo ramt mig meget hårdt helbredsmæssigt. Og at den her forfølgelse er intensiv. Altså, og den rammer mig på alle, økonomisk, jobmæssigt, jeg har ingen karrieremuligheder, stalking, helbredsmæssigt, altså på alle områder. Det har virkelig spoleret mit liv, ikke? Og så har jeg mig ligesom sige, hvordan transformerer du det her til et eller andet positivt, og det gør det ved at forsøge at komme ud med din historie, ikke? Ja. Men jeg har ikke hørt om en historie, jeg har hørt om mange forfærdelige historier, ikke det? Men altså, jeg vil sige, at jeg har en ekstrem case, min case er en ekstrem case, og det siger jeg kun, fordi jeg gerne vil rette fokus på Danmark. Ja. Som værende, jeg havde jo en eller anden forestilling, før jeg blev ramt af alt det her, om at Danmark var et af de mest, et af foregangslandene, og vi havde den skandinaviske model, vi havde et godt velfærdssystem, vi kørte på green energy, vi var meget fremme i skoene med alt det gode, ikke? Ja. Og pludselig har jeg fundet ud af, at vi faktisk er et af de værste. Altså, vi har en relativt høj tolerance fra myndigheders side, i forhold til, hvor meget stråling vi kan tåle. Rusland ligger way under, altså meget, meget lavere, og det er jo et af vores fjendebilleder, ikke? Så det er bemærkelsesværdigt, ikke? Vi har nogle ret lempelige forhold i forhold til supervindmøller, hvor tæt de må være på bebyggelse. Tyskland har haft meget strengere krav. Vi har 600 meter, Tyskland havde 500 meter, 1500 meter, undskyld, og nu har de så lige godt nok lempet lidt på deres krav, ikke? I Sverige anerkender de electrohypersensitivity som en sygdom, det gør vi ikke i Danmark, og så videre. Vi er virkelig inficeret af den her dagsorden. Og der er også ham der Morten Julius, som jo har været meget omkring det der sådan med strålingsfaren
også det der fænomen, der hedder switching of the brain. Altså vi er simpelthen dumme af de her stråler, ikke? Ja. Altså der er nogle niveauer i vores bevidsthed, der ligesom bliver lukket ned for. Ja. Han henviser jo også til en, der hedder Jeanette Kve, tror jeg hun hed, som var topforsker i Danmark, som sagde, hun mente, at Danmark var et eksperiment. Altså vi er simpelthen Tesla. Hold op. Ja. Så, og det, altså, det giver god, jeg kan jo ikke udtale mig om, men det giver god mening set fra mit perspektiv, fordi jeg har altså simpelthen aldrig hørt om noget lignende. Ja. Jeg har hørt om folk, der er blevet stalket og sådan noget, men de er sgu ikke ved at dø hver anden dag af det, vel? Ja, og der er mange forskellige signaler, der peger i den retning. Altså hovedsædet med WHO, tror jeg nok, jeg fik at vide, kommer til at ligge i Danmark, så vidt jeg forstår. Okay, lad mig sige noget mere. Og det synes jeg bare, folk skal vide, om nu vi endelig er omkring lille Danmark her, det her lille yndige kongerige, ikke? Lad os bare tage den videre der, ikke? Så Statens Serum Institut. Jamen det har de jo solgt til den saudiarabiske sheik i 2016, så det burde jo hedde det saudiarabiske Serum Institut, ikke? Det er dem, der står for alle vaccinerne, og hvad ved jeg, ikke? Så er der Dong, som Corridon solgte til Goldman Sachs, og nu siger vi nogle meget kontroversielle ting, som de ikke kan lide, vi siger, ikke? Men det er jo sandt. Ja, desværre. Det er jo sindssygt. Altså det her land, altså hvad sker der? Ja. Og det er jo det der med, altså det siger de jo også, hvis du har, det snakker om i det der dokument, der hedder Cognitive Warfare, hvis befolkningen har meget, meget høj tillid, så kan du virkelig slippe afsted med rigtig, rigtig meget, ikke? Ja, og vi er ekstremt tillid, autoritetstro. Ja, og tillidsfulde. Ja. Fordi vi har haft en tradition, for vi godt kunne stole nogle magthaverne. Ja. Så når først de her begynder at ske, så har de en meget, meget lang løbeline, ikke? Ja. Mit forløb er jo et 7 år gammelt forløb, og der er mange aspekter i det, og der er også ting, jeg ikke har lyst til at komme ind på, fordi det simpelthen involverer andre mennesker ud over mig selv. Men i hvert fald har jeg oplevet af mange omgange, det er ikke overvejende, at jeg har fået thumbs up for folk, når de kører rundt efter mig. Så jeg tror, det er jo det der omkring angst, at når du kommer ind i et eller andet system, du bliver fanget i et system, hvor hvis du prøver at bryde ud af det, så har du ligesom stillet dig uden for fællesskabet her. Yeah. Så der er lige så meget angst, altså der ligesom bliver limen i alt, ligesom under 2. verdenskrig. Det var jo også totalt paranoia samfund. Det sidste, eller Stalin for så vidt, ikke? De løber alle sammen rundt og var bange for hinanden, ikke? Det bliver limen i alt det her. Så hvad nu det hedder, jeg tror, der er mange mennesker, som deltager i den her dagsorden, som dybest set måske godt kunne forestille sig en bedre verden, end den dagsorden, din del repræsenterer. Ja. Så det vil jeg bare gerne tilføje også. Og det der imødekommer der, som du også beskriver, det er, som jeg tror folk kan ikke genkende til, hvis de oplever noget af det, du oplever. Jeg tror, det er virkelig det, du fortæller mig, altså for dig, at det du oplever, det er virkelig for dig på en anden måde, men jeg vil ikke gå ind i det på grund af, at det måske er et enkelt tilstående tilfælde af paranoia. Så det forstår jeg ikke, du så siger til mig noget egentlig. Ja, men det er bare fordi, det havde du med i bogen, og det synes jeg var rigtig, rigtig interessant, fordi det tror jeg, der er mange, der er målrettede individer, som oplever, at hvis folk... Jamen undskyld, jeg forstår det godt nu. Enten så går folk ind, enten så modarbejder de det. Det beskriver du også med Immanuel Kant, at altså den der citat, først så vil man ikke anerkende det, så modarbejder man det, og så er det bare, nu ved vi alle sammen, at det er sådan, det ser ud. Og det er jo smart, ikke? Ja. Fordi, og det er du fuldstændig ret i, altså det første, jeg oplevede, det var jo total fornægtelse. Ja. Det var bare mig, der oplevede psykisk syg. Ja. Og så begynder jeg jo at dokumentere, og jeg begynder at mærke en langsom bevægelse. Nogen kan godt se, at det, jeg siger, er sandt. Ja. Og så kommer en næste reaktion. Hvis de så selv begynder at opleve noget tilsvarende, fordi de kender mig, så er de bare dem, der er smuttet. Ja. Altså, så må jeg simpelthen sejle i min egen sø. Ja. Og det er jo det, der har været... min virkelighed i rigtig mange år. Ja. Men jeg vil så også sige... at nu anbefalet Institut for Menneskerettighed meget at gå på de sociale medier, og det er ligesom der, jeg har oplevet en eller anden form for gennembrud, man kan tale om det. Det er jo i det små, ikke? Ja. Men det er jo bedre end ingenting. Ja, og du bliver hårdt censureret. Ja. Og du vil ikke få taletid i medierne. Ja. Så kommer du lidt ind på, så i dit vidnesbyrde, så kommer du med et eksempel med, Søren Pape Poulsen kommer med et forslag, om at du kan straffes, det var kun et forslag, jeg tror ikke det er blevet godkendt, om at du kan straffes med op til 12 år i fængsel for at sprede usandheder om NATO. Ja. Og nu kommer vi lidt ind på det der med, der er et centralt spørgsmål i den moderne tid, vi lever i, hvem der definerer, hvad der er sandt eller falsk. Hvordan ser du alt det, der foregår i forhold til efterretningstjenesternes roller, i forhold til om de er med til at
influere journalistisk arbejde i Danmark og påvirke folk, altså forvirre folk. Det ved vi jo allerede, der har været flere sager, hvor jeg tror blandt andet Lars Findsen-sagen, FE-sagen, der har været en del skandalesager fra efterretningstjenesten, og det er jo det der noget, at når man får uindskrænket magt, når man ikke skal stå til ansvar for nogen, og det er jo også antiterrorloven og hele den der sådan, udvikling, der har været efter 9/11, hvor de har fået langt mere magt til at gøre, hvad de gør, uden at skulle stå til regnskab for det, over for ministerne, over for befolkningen, ikke? Ja. Så vil korruption opstå på og magtmisbrug opstå på et eller andet tidspunkt. Vi kender det fra historien gennem hele den her civilisation, vi er nu en del af, men nu tabte jeg fuldstændig tråden. Men jeg prøver at komme lidt ind. Nej, jeg vil gerne have et svar på, jeg prøvede at svare på et eller andet. Ja. Hvad du spurgte mig om? Jeg prøver at komme lidt ind på sporet af det der med, i de her samtaler omkring organiseret stalking og elektromagnetisk chikane, så er der så meget information, at folk de bliver forvirret over, hvad der er sandt og falsk. Nå, det var det med politiet der. Ja. Jamen, der op til PET jo, alle aviserne sagde, hvis I skriver om det her, og din og datten, så, jeg ved ikke, hvad de sagde ordret, men så bliver det værst for jer selv, ikke? Ja. Så de har jo allerede fået mundkur på medierne. Og det tænker du også finder sted i Danmark? Altså, det har de jo alt. Det er det, jeg nævner Lars Findsen-sagen og sådan ting, ikke? Ja. Det er jo allerede almindeligt kendt, at de har fået mundkur på i flere sager. Ja. Og specielt når det kommer til efterretningstjenesterne. Ja. Så fordi de har jo så åbenbart fået immunitet, hvad angår, de skal jo åbenbart ikke stå til ansvar for nogen, fordi det handler om national security, ikke? Så det... Ja. Altså, og det er jo... Ja, det er lidt trættende, hvis man ved det hvis man kan, men hvis det er nyt det der national security bliver lidt, og det var også det, man brugte under den, med J. Edgar Hoover, under den sorte borgerrettighedsbevægelse i USA i 60'erne, ikke? Ja. Altså, hvis det hele handler om national security, så skal de jo reelt set ikke stå til ansvar for noget, regnskab for noget. Ja. Så kan de jo bare sige, det er national security. Ja. Altså alt, hvad der har befolkningsrelevans, det bliver bare mørklagt og dobbeltlukkede døre, og hvad det ellers hedder. Ja. Vi får ingenting at vide, for det er national security. Det bliver lidt fornemmelsesrægt, at kort, der hedder national security, ikke? Og det vil jeg også mene. Ja. Og så har du for eksempel, også, du beskriver det vidnesbyrde, at der faktisk er flere forskellige eksempler. Der er 3 eksempler, store eksempler på, at CIA, for eksempel, amerikanske efterretningstjeneste, har influeret det, der bliver skrevet i nyheder i medierne. Og en af dem, det er for eksempel politikeren Oscar Lafontaine, der mener, at journalister bliver fortalt, hvad de skal skrive. Mm-hmm. Og en anden, som er faktisk, som jeg også fandt, inden jeg fandt dig. Ulf-Knotte. Ja, et svært navn. Ja. Men han døde af hjertestop, fordi han skrev CIA, eller siger jeg så. Ja. Men altså, hvis man ved noget om den her, sådan, det her trådløse samfund og de her teknologier, hvad enten der taler om Morgellons eller Neotech og Nanotech, altså der er jo en grund til, at jeg ryger på hospitalerne, ikke? Ja. Det er fordi, det er altså meget, meget helbredsfarligt. Og det er bare så folk, hvis de ikke er inde i det her, de ved, at der er faktisk tilfælde, hvor at, man ved, at journalister de er blevet bestukket og har fået information fra efterretningstjenesterne i CIA for eksempel. Mm-hmm. Og under Vietnamkrigen, hvis man ikke vidste det, der var en, der hed John Stockwell, som var tidligere CIA, som sagde, at de faktisk gav nyhederne i USA. De håndplukkede nogle journalister i USA og fortalte dem, hvordan de skulle skrive og vinkle ting. Mm-hmm. Det er bare så, vi har slået det på plads. Men det er jo også lidt over det samme som det, jeg løber imod. Jeg løber panden mod muren, når jeg tager kontakt til medierne. Ikke? Ja. Hvorfor vil de ikke tage hul på det her? Er det fordi, de tror, jeg er enormt tosset? Fordi så kan de jo bare gå og se på den dokumentation, lægger op. Ikke? Eller er det fordi, at der er noget andet apropos de der deep events? Ja. Der er simpelthen nogle ting, man går udenom, som man ikke har lyst til at røre ved. Og det samme med Palmemordet, ikke? Ja. At det nogensinde blevet ordentligt opklaret. Altså... Og der var jo, da han døde, der var jo de samme episoder, hvor de startede, der var også mange, der er døde der. Ja. Fordi de har efterforsket Palmemordet. Ja. Så det taler ham der, jeg kan ikke engang, hvad han hedder længere. Ole Dammegaard. Ja, det er akkurat. Mange af hans kolleger er døde af det. Ja. Er forsket efter mordet på Olof Palme. Ikke? Igen en deep event. Ja. Der er også JFK er den helt store deep event. Olof Palme er en af de helt store deep events. Og så er der hele den her nye tilføjelse, der hedder antiterrorloven, som nu også gør, at folk kan blive ramt af de samme kræfter, hvis de udgør en national sikkerhedstrussel. Ja. Her til slut, så skal vi lidt ind på dine forældre, men det skal også siges, at hele det emne, vi kommer ind på, det er
altså, vil jeg mene, altså kernen på mange af de problemer, vi har i det moderne Vesten. Vi kommer lige ind til kernen på noget, som virkelig skal italesættes. Og fordi det er kernen på et problem, på et meget, meget stort problem her i Vesten, så er der rigtig mange ting, som man kunne gå i dybden med. Og det tænker jeg måske, man kunne gøre i separate episoder. Der er blandt andet et dokument, som var en guldår for dig, som du beskriver, som hedder Analysis and Assessment of Gateway Process, som er inspireret af Monroe-instituttet, og kommer ind på noget teori fra en, der hedder Ishtak Bentov. Og det tænker jeg, det kan vi gemme lidt. Og så her afslutningsvis, så kan vi komme ind på, hvorfor, hele spørgsmålet, hvorfor dig? Hvorfor bød du målrettet? Og det bringer os lidt til dine forældre. At de var, og faktisk kunne man, jeg vil faktisk godt starte med din morfar, fordi det kommer du faktisk ind på. Og det synes jeg faktisk er super godt beskrevet, at din morfar var med i modstandsbevægelsen under 2. verdenskrig. Vil du fortælle lidt nærmere om det? Jamen, jeg griner lidt, fordi i virkeligheden, så kan jeg ikke fortælle så meget, fordi at det var noget, min morfar, der var modstandsfolkene efter 2. verdenskrig, de greb det jo an på forskellige måder, og nogle valgte at fortælle det, fordi de syntes, det var noget, man skulle huske, og andre valgte ikke at fortælle det, fordi at det var bare, nu skulle vi bare glemme det og komme videre, og folk ville alligevel aldrig kunne forstå det. Det var min morfars holdning. Ja. Så det er meget, meget begrænset, hvad han har sagt. Det er kun fordi, han har skrevet en dagbog. Og så det er meget, meget lidt, der er sluppet ud, at jeg overhovedet har en idé om, hvad der er sket. Men ja, han var med i modstandsbevægelsen, og modstandsbevægelsen opstår jo primært i 43 efter den her generalstrejke. I hans dagbog, der skriver han jo også, så det er jo simpelthen bare en dagbog, hvor han skriver dagligt, så skete der det den dag, og der skete der det, og det handler mest om piger og sådan ting, ikke? Han er en ung mand, ikke? Og han bor i København, han studerer cand.polit i København, og han kommer fra Jylland oprindeligt. Så folk troede jo, at krigen var tabt. De troede simpelthen, at krigen var tabt. Og det, altså, men så blev den så heldigvis vundet til sidst, ikke? Men så i 43, så kommer der den her generalstrejke i København, og jeg mener, det er på grund af de der sådan, jyske modstandsfolk, der blev slået ihjel. Hvad er det? Stensidegruppen, er det hedder? Ja, jeg tror 2 filmer. Ja, jeg tror, det er på grund af dem, altså likvidering af dem. At, jeg mener, at det kan godt være at tage fejl, jeg vil ikke hænge så op på det historisk, men jeg mener, at det er dem, der udløser den her generalstrejke. Det kan godt være at tage fejl, som sagt, men København i 43, og så opstår modstandsbevægelsen for alvor. Og det er også der, min morfar begynder at komme ind i det. Jeg ved ikke, om der var en bevægelse her med, at de hed sådan noget, men det var ikke BOPA eller nogle af de der sådan Holger Danske og sådan noget. Det var ikke de allerstørste, det var det ikke. Der var mange celler. Det var noget med noget våbensmugling og ditten og datten, ikke, han lavede. Han skriver ikke noget om, at han har sprængt noget i luften eller noget. Altså, det var ikke på det, eller skudt nogen, det har han heller ikke. Så han var alligevel af de mindre fisk, ikke? Tror jeg set med datidens briller på. Men alligevel nok til, at han fik et modstandsarmbånd, da krigen var slut, og han kom jo også i Frøslelejren. Så hvad nu det hedder... Men han arbejder på Varedirektoratet inde i Ventersgade. Der Gestapo kommer og anholder ham. Og så kommer han på Shellhuset, der sidder han i 3 måneder, og det gør man jo kun af eneste grund. Det er afhøringer. Og så hvis man ved noget om afhøringerne dengang under 2. verdenskrig, så involverer det også overgreb, tortur. Ja, tortur. Så det er lang tid at sidde i Vesterfængsel, 3 måneder. Og så til sidst, så bliver han så kørt til Frøslev-lejren, og der sidder han så yderligere et par måneder, og så er krigen slut. Og så går han så sammen med alle de andre tilbage til, det er jo den dansk-tyske grænse, den ligger i Danmark, ikke? Men altså, og ender i Sønderborg, hvor han møder min mormor. Som er fra Als. Men hvad var det, du ville have skulle sige med det? Jamen, det synes jeg giver meget god idé om den familiebaggrund, du kommer fra. Nå ja. Det er lidt, var det ikke fra 2. verdenskrig, så sad jeg ikke her og talte lige. Ja. Det er jo sådan lidt sjovt med historien, hvordan den egentlig er. Ja, og du beskriver også, at noget, der kan lede lidt hen imod, at din morfar har oplevet nogle forfærdelige ting, bare at han besvimede ved synd og blod. Ja, det giver jo god mening, ikke? Jo, det gør det. Og så fører det os ligesom lidt videre til, at den frihedskæmper ånd ligesom er gået lidt i arv, og at din mor kastede sig ud ind i et kamp mod krig, undertrykkelse og uretfærdighed under Vietnamkrigen og studenteroprøret.
Og det er jo interessant, fordi at apropos det, du sidder og siger nu, under Vietnamkrigen, det er jo også igen CIA, at de har placeret sig i afghanens øje hver gang. Men under Vietnamkrigen, så starter man det, der hedder The Phoenix Program. Ja. Og The Phoenix Program kom jo til at danne et mønstermodel for The War on Terror. The Phoenix Program er mønstermodel, hvis man læser om det. En, der hedder Douglas Valentine, for The War on Terror som koncept. Ja. Og hvad nu det hedder... der har de en meget, meget vigtig element i The Phoenix Program. Det er The Family Census Program, og det vil sige, hvis din mor og far var sådan, og på indoktrinering, så bliver du selv sådan. Ja. Så det vil sige, at man bliver automatisk target. Ja, og det er jo vigtigt i din historie. Ja, at din mor bliver simpelthen involveret i det kommunistiske parti. Først i Vietnamkrigen, og så... i 1970'erne. Ja. Her... jeg kom i tanke om, har du gjort nogle tanker, fordi det beskriver du ikke i dit vidnesbyrde, om hele Vietnamkrigen og frigørelsesperioden og hippietiden var et socialt eksperiment i sig selv. Det ved jeg godt, der er mange, der snakker om. Med det her Tavistock Institut. Ja, det ved jeg godt, der er mange, der snakker om. Og LSD og... Ja, og men det var jo ikke det, mine forældre var på. De var altså simpelthen de mest... svorne krigere, og de var ikke eksperimenterende. De var ikke over hippiebevægelsen. Ja. De var i en politisk fløj. Ja. Og kendte mange af de der penger, altså inden for venstrefløjen, vel opmærket. Og jeg kan huske, min mor, hun læste blandt andet Peter Øvigs bog omkring Blikkingadebanden, og så... Ja. Selvom hun var blevet borgerlig og gammel og kedelig, da hun læste den, så flammede der alligevel et eller andet op i hende, hvor hun sidder og pralede med, hun kendte alle de der, hvad de hedder, maoister, hvad de hedder, Godfredsen, eller jeg kan simpelthen ikke huske, hvad de hedder, men der var nogle penge inden for den der, sådan, som min mor, hun havde kendt, da hun var politisk aktiv, ikke? Ja. Så det lå stadigvæk et eller andet dybt inde i hende, at selvom hun var blevet borgerlig og var vild med Per Stig Møller, så fandtes den der lille hvad skal man kalde det for, politisk aktivist stadigvæk inde i hende, ikke? Ja, fordi jeg undrer mig lidt, når jeg spørger mine forældre, og når jeg hører mine forældres baggrund, altså de er lidt yngre end du er, men jeg kan næsten ikke forestille... Lidt ældre end mig, jeg er ældre selvfølgelig, yngre end din mor. Ja. At det kommer meget bag på mig, når jeg spørger dem, at det lyder nærmest som om, at det var mere normalt end unormalt at være tilhænger af det kommunistiske parti. Og det var mere normalt end unormalt at være anti-USA dengang. Det er rigtigt, det var det også. Det var ligesom med den sorte borger. Det var en brydningstid, ikke? Og det var det unge, altså 68-oprør, det var jo ungdommens oprør mod autoriteterne og den ældre generation, og den måde, de havde gjort det på, fordi apropos 2. verdenskrig, det havde man altid tydelighed ikke ført noget positivt med sig, vel? Ja. Så det var et... Ja. Og apropos det der Family Census program, du kommer ind på, at så... Jeg er selvskrevet. Ja, at grunden til, at du oplever alt det her, du oplever nu, det er simpelthen på baggrund af, at dine forældre og din familie selv var det er i hvert fald et af de absolut overvejende bærende motiver, specielt når man ser på hele den her... Altså, nu kommer vi jo ikke ind på i dag, vi kommer ikke ind på alt det, der har at gøre med nogle af de dybereliggende motiver i forhold til det, der sker i verden. Men når du... Fordi igen, hvis man snakker compartmentalization, altså ser den her sådan, verdensstruktur som en hierarkisk opdelt, så kan der jo være flere motiver, der er flere forskellige involveret, ikke? Herunder efterretningstjenesterne ved at indgå den kolde krig, og hvad indgå det efterretningssamarbejde, der kører nu omkring krig mod terror. Så er det jo klart, så er der nogle motiv til, at det kan komme i stand. Og der er det helt klart, der har udgangspunktet været den kolde krig, det er klart. Ja. Ja. Og der er stay behind, og alt det der, som også opstår under den kolde krig, som jo sådan set bare, hvis man skal tro Ravne Kilde, som nu heller ikke er her mere, der er mange mennesker, der dør for tiden, synes jeg godt nok. Og de dør alt for unge. En finsk tidligere minister, som også var meget optaget af alle de her ting. Så er den organiserede stalking sådan set bare en videreførelse af Stay Behind. Stay behind på steroider, kalder hun det for. Det vil sige, det er blevet meget eksplosivt nu. Det er et ret massivt fænomen i Danmark på nuværende tidspunkt. Og dem, der ikke ved hele historien med Stay Behind i Danmark, og det du beskriver som firmaet, kan du beskrive lidt, hvad det er?
Stay Behind, det er jo sådan en slags 5. kolonne. Det vil sige, at det er det, der, som man nu kalder for ikke-statslige aktører. Det vil sige, de laver ting, som staten ikke kan lave. Det svarer lidt til en paramilitær her, ikke? Og det vil sige, at de løber rundt, og de blev dannet af CIA. Det var lidt som et krav til, at de er NATO-allierede lande, at de skulle alle sammen etablere en enhed. I Danmark hed den i firmaet. Den mest berygtede, det er Gladio fra Italien. Det var jo der, det var værst i 70'erne. Der var virkelig mange forfærdelige terroraktioner, som senere viser sig at være Gladio og CIA, der står bag det, men det er en lang historie. Ja. Det har jeg også skrevet om i min bog, i mit vidnesbyrd. Ja. Og så har vi firmaet her i Danmark. Det er simpelthen CIA, der beder de forskellige medlemslande inden for NATO om at oprette en hemmelig hær, Stay Behind, som simpelthen skal gå og opsnappe, altså de skal simpelthen holde sig i baggrunden, og så skal de opsnappe information om fjenden. De skal simpelthen gå og finde den, skrive ned, hvad der er, skrive ned om dem, hvad laver de, hvad er deres indflydelse her i samfundet, hvem er deres familierelationer, alle de her ting, og så bliver de arkiveret hos CIA, alle de her informationer, og der er også eksempler på aflytning af kommunister i 70'erne og ditten og datten. Der er jo Danmarks Radio lavet faktisk en dokumentar i 2 dele omkring Stay Behind, så det er fuldstændig verificeret det her. Ja. Og det var deres opgave. Det var simpelthen at gå rundt og finde kommunister. Apropos The War on Terror, det var deres opgave at finde folk, som udgjorde national security. Ja. Imod demokratiet, imod den her kapitalistiske udgave af, som vi er en del af, som har at gøre med Vesten, ikke? Og det lyder lidt, når man hører din historie, at det så har fortsat. Ja, selvfølgelig har det. Ligesom MK Ultra. Ja. Altså, at det program stoppede måske i den version, det var, men at det stadigvæk fortsætter. Er det også din holdning? Ja, helt klart. Ja. Den kolde krig er aldrig slut.